Hej med jer, og velkommen til. Vi laver en lille live i dag. Vi skal have Lars Tejlade på. Vi har nogle emner, vi egentlig gerne vil snakke lidt om. Blandt andet om, at vi føder for lidt børn i Danmark. Vi skal have flere børn her i Danmark. Det er noget af det, vi kommer ind på. Det er også lang tid siden mig og Lars, vi egentlig har lavet nogle live sammen. Så jeg tænker lidt, at der kommer selvfølgelig også... Helt sikkert også mange flere, men vi skal også tale om nogle af de demonstrationer, han har været ude at lave. Vi skal også tale lidt om, hvordan det gik til Pride, og så videre, og så videre, og så videre. Jeg prøver lige at se, om vi kan få ham på. Der. Og så skal vi lige have på. Lars, du skulle meget gerne være inviteret. Så tænker jeg, at du godt kan søge op. Og Lars har mig gerne op, og han kommer derovre. Hej Lars. Hej Dylan. Du vender på siden. Gør det. Sådan der, så kører det. Langt om længe kunne det lykkes. Ja, det kunne det. Den er lidt speciel, fordi jeg, den der video, den, du kan se mig, men jeg kan ikke se dig. Er det rigtigt? Jeg prøver lige at gå ud igen og komme ind. Fordi at jeg kan bare se sådan nogle sorte skærme. Okay. Ja. Jeg fjerner det bare lige her. Sådan der. Og så prøver vi at invitere Lars med igen. Der, og så accepterer vi her. Så. Hej. Hej, Dion. Var det bedre? Ja, nu kan jeg i hvert fald se dig, og jeg kan også se mig selv, så det er måske lidt federe. Så tror jeg, den er der. Ja. Så. Nå, jamen, jeg er bare lige sådan lige ganske kort lige med at forklare, hvad det er, vi skal snakke om i dag. Men det er jo selvfølgelig, vi skal snakke lidt om, hvordan det går i vores samfund. Vi skal snakke lidt om, om de her nye udtalelser, der er kommet omkring, vi føder for lidt børn. Hvad kan løsningen være på det? Og føder vi i virkeligheden egentlig for lidt børn? Det er vi jo sådan, vi er ikke helt enige i det, kan man sige. Nej, det er vi ikke helt. Det er vi nemlig ikke helt. Vil du så lige starte kort med lige at begynde, så jeg skal lige dele ud i på grupper her. Ja, super, det gør jeg. Ja, men det er jo Lars Løkke, som på Moderaternes sommermøde, han har også været ude for 3 måneder siden og sige, at vi skulle føde nogle flere børn, og det som vi har fået at vide, ligesom, det er, at kvinder sidste år kun fødte 1,5 barn per kvinde, og der skal fødes 2,1 barn for at reproducere befolkningen, og så sagde Lars Løkke så på Moderaternes sommermøde for cirka 10 dage siden, at den danske befolkning ville blive mere end halveret. Mere end halveret. Og det sagde han ordret, og jeg har været inde i også et link til Dion, hvis danske kvinder ikke begyndte at føde nogle flere børn. Det er jo sådan en dommedagsprofeti. Det er typisk Lars Løkke pludselig at kaste en eller anden debat op, der skal ske noget, og nu skal vi tale om noget andet, og nu skal Moderaterne have noget opmærksomhed. Det er jo meget, meget fint. Og jeg kan forstå, at hele Danmark har vi at gå amok over det her. Jeg ringede selv til ind til P1-debat for et par dage siden og prøvede at nuancere den her påstand, fordi det er en påstand, som ikke rigtig passer. Og jeg kan sikkert i alle aviser,
og alle politiske partier har taget den her påstand op, og alle taler om, hvordan skal vi få flere børn. Der er ingen, der ligesom har stillet spørgsmålstegn ved Lars Løkkes påstand om, at Danmarks befolkning altså kommer til at blive mere end halveret over de næste 100 år. Nu er det sådan, at lad os lige se på sidste år, fordi jeg har været inde og kigge på, om nogle danske kvinder fødte for så få børn sidste år, ikke? 1,5 barn. Passer det så, at Danmarks befolkning skrumper? Og det gør det. Sidste år voksede Danmarks befolkning, altså selvom danske kvinder fødte for få børn. Og den voksede ikke bare, den voksede ganske betragteligt. Det er sådan, at Danmarks befolkning voksede sidste år med omkring... jeg har også sendt linket til dig, Dion. Cirka, jeg har det fra Danmarks Statistik. Og Danmarks befolkning voksede sidste år med, jeg kan godt finde den her. Jeg finder den inde i chatten med Dion. Den voksede med, i løbet af 2023 voksede den danske befolkning med 28.595 personer. Så Danmarks befolkning voksede altså sidste år. Hvordan kan det lade sig gøre, at Danmarks befolkning vokser, når der bliver født for få børn? Jamen det er, fordi indvandringen er meget, meget massiv. Indvandringen er meget, meget høj. Så punkt 1. Påstanden om, at den danske befolkning skrumper, når der bliver født for få børn. Helt løgn. Det er simpelthen, det passer simpelthen ikke. Og bare lige for at nuancere det en lille bit smule, og putte endnu mere sådan evidens, historisk evidens på, så siden 1970, der har jeg læst, alt hvad jeg har læst på Danmarks Statistik, er, at danske kvinder i gennemsnit siden 1970 har født 1,7 barn. Hvert eneste år, hvis man tager alle årene og lægger dem sammen. Og der er også nogle grafer, du kan gå ind på Danmarks Statistik og se, at der er nogle år, helt i 1983, for eksempel, der født danske kvinder kun 1,3 barn. Det var meget, meget få. Det er det år siden 1970, hvor kvinder har født færre børn. Ikke? Men ellers er gennemsnittet 1,7 barn. På trods af, at der en periode på mere end 50 år er født alt for få børn. 1,7 barn svarer til, at der er blevet født ca. 19% for få børn i forhold til de der 2,1 barn, der skal til for at reproducere befolkningen. Ikke? På trods af, at der er blevet født 19% for få børn hvert år siden 1970, er den danske befolkning vokset. Og den er ikke bare vokset en lille bit smule. Den er vokset med 1 million mennesker. Så hele løgnen, hele påstanden om, at den danske befolkning vil blive halveret om 100 år, mere end halveret, hvis danske kvinder føder for få børn. Og nu var jeg lige inde og kigge, bare også lige for at nuancere det endnu mere. 2023, det var sådan lidt ensomt år, hvor danske kvinder fødte 1,5 barn, men året før var det 1,7 barn, og det kan være alle mulige grunde til, at der lige er et år, hvor den dykker lidt mere end de der cirka 1,7. Det kan jo være corona. Det kan være, at der sidder en masse forældre og bekymrer sig over situationen og tænker, vi skal sgu ikke lige føde børn i år og sådan noget. Så meget tyder på de der udsving. Jeg kan også fortælle, at i 1983 var den helt nede på 1,3 barn. Det der udsving, hvor den lige tager et år, hvor kvinder føder lidt mindre, det er slet ikke unormalt. Så der er intet unormalt i, at danske kvinder kunne... Var det ikke noget, hvor vi havde en oliekrise i 83? Jo, der var olie, der var kartoffelkur, og Lars Poul Schlüter tog over i 82 efter Anker Jørgensen, og der blev indført den der kartoffelkur og alt muligt andet, og der var oliekrise. Så det kan jo også være, at folk på det tidspunkt havde tænkt, okay, Poul Schlüter skal rette op efter Knud Heinesen og Anker Jørgensens uansvarlige politik i 70'erne. Vi venter lidt med at føde børn. Det kan jo være, at folk har tænkt, ligesom med corona, ikke? Så det der med, at pludselig kommer et år, hvor danske kvinder føder meget, meget få børn, det har vi altså set før. Men det er ikke ændret ved, at det samlede billede er 1,7 barn, og der er intet unormalt i det. Og begynden, at hele Danmark går, hvad kan man sige, amok næsten, i en eller anden ros over, at vi skal føde flere børn. Fordi hvorfor skal vi ikke føde flere børn, når Danmarks befolkning er vokset med en million i alle de år, hvor kvinder rent faktisk har født for få børn? Og den her påstand om, at Danmarks befolkning vil blive mere end halveret, den må vi nok på en eller anden måde skyde til tælling og sige, der er intet belæg for det, der er intet, der tyder på det. Der er ikke evidens for, at fordi at danske kvinder, altså sidste år voksede Danmark jo
på grund af indvandring med 28.000. Det, som jeg savner, Lian, nu skal du også få lov til at sige noget om Lian. Det, som jeg savner, det er netop, at det, som vi ser nu, og det, som Lars Løkke ødelægger ved at begynde at vrøvle. Hver gang man vrøvler, så tager man typisk fokus fra et meget vigtigt problem. Og i de store danske byer ser vi, at befolkningerne bare vokser og vokser og vokser. Og det er faktisk, det er faktisk rigtig mange negative, hvad kan man sige, betydninger, at befolkningerne vokser, fordi det betyder noget, når du sidder i kø i din bil på vejene, bilkøer vokser. Det er faktisk noget, man et samfundsproblem, som man kalder for, og som man også kan sætte penge på, fordi det at sidde i en kø i en time koster et lidt antal mandetimer, og det er der nogen, der faktisk har sat beløb på. Så det koster, at bilkøerne i byerne bliver meget, meget længere, og at folk også får længere til og fra arbejde. Det er kvalitetstid, man mister i sit liv, men det betyder også, at huslejerne bliver presset op, jo flere mennesker, du presser ind i byerne, og det betyder tab af grønne områder og tab af historisk byggeri, fordi du hele tiden skal bygge nyt for at tilfredsstille boligmanglen og alt muligt andet. Den her snak får vi ikke taget om, at Aalborg, man kan bare tage ned til Aalborg Havn, Portland, og se, hvordan højhusene skyder op. Man kan tage ned til Aarhus Havn og se, hvordan den fedeste industrihavn simpelthen bare er forvandlet til beton, glas og stål. Man kan tage ud i København og se, hvordan højhuse bare skyder op over alt i byen og grønne områder, simpelthen bliver affredet ud på Amager Fælled og på Stejlepladsen. Det er det samme, man kan se i Randers. Thorbryggeriet, det fede Thorbryggeri, er stort set blevet revet ned. Fede gamle bygninger, historiske bygninger. Det, der sker, når man begynder at røvle og sige løgne om, at Danmarks befolkning er ved at blive halveret, når vi ser, at den vokser ganske, ganske betragteligt på grund af en enorm indvandring, det er, at du ikke får taget en snak om de virkelige problemer. Du fjerner fokus fra de virkelige problemer. Og det er, hvad fanden skal vi bruge alle de mennesker til i Danmark? Indvandringen har aldrig været større historisk, på trods af alle mulige indvandrerstramninger. Hvad fanden skal vi bruge til, at danske byer bare, at vi skal stå som sild i en tønde? Hvorfor må vi ikke have en fair og en retvisende debat omkring alle de negative faktorer, som mange mennesker i Danmarks største byer fylder? Hvorfor må vi ikke tage den debat, og hvorfor ødelægger Lars Løkke endnu en gang debatten om overbefolkning, også overbefolkning i danske byer, også overbefolkning generelt i hele verden, og alle de negative konsekvenser, overbefolkning har, med det, man må kalde en påstand, som der overhovedet ikke er nogen evidens for, at vi bliver mere end halveret. Tværtimod har vi 50 års evidens for, at Danmarks befolkning vokser rigtig, rigtig meget. Selvom ja, jeg stopper dig lige et øjeblik, Anders, fordi jeg synes lige, at vi er nødt til lige i 2023, der er der, som du selv siger, fra hvad hedder det, Danmarks Statistik, Der bestod befolkningen her i landet, den bestod af 6.961.249 personer. Ja. Det var der sidste år i 2023. Ja. Så når vi taler om en halvering af befolkningen, så lad os bare lige sige små 6 millioner, ikke også? At det vil sige, så er der sådan cirka 3 millioner tilbage i Danmark. Ja. Han sagde mere end halvering, så det må være under 3 millioner. Ja. Så et eller andet sted, for det første, ikke også, så vil det være fuldstændig urealistisk, at det vil ske. For det næste, så vil det være rigtig, rigtig godt for vores lille land, at vi ikke var flere mennesker i den her. Fordi det, der er i det, ikke også, det er jo, at man kunne jo ændre uddannelsessystemet. Man kunne jo ændre det således, at man begyndte at uddanne rigtigt. At folk, de selvfølgelig havde valg inden for de områder, hvor at der var behov for arbejdskraft. I stedet for at uddanne alle til djøffer og til kant med et eller andet, som vi egentlig ikke kan bruge til en skid. Det er den ene måde, man så kunne ændre det her på. Den anden måde, man kunne ændre det på, det var, eller jeg ved ikke, om man skal sige ændre, men En anden positiv effekt af det, det er netop det der med, at vi ikke har højhuse, der skyder op ind i byerne, at vi ikke har al den her forurening i byerne, at vi måske kunne få nogle af de her grønne områder tilbage, som venstrefløjen har tunet over i, jeg ved snart ikke hvor mange år. Og det er jo igen det, der er lidt sjovt i det her, fordi at hver eneste gang, der forsvinder et grønt område, jamen så kommer venstrefløjen frem, og så der er ikke nogen insekter tilbage, der er ingen bier, der er ingenting.
Men så prøv at komme herud, hvor jeg bor, så skal jeg vise, hvor alle insekterne de er, hvor alle bierne de er. Og det er klart, de ikke er inde i byen. Det er klart, at når man fjerner alle de her levesteder, der er på de her dyr her, så vil de søge andre steder hen. Det er ganske enkel logik. Og det, der er det sjove i det, der er, det er jo også venstrefløjen, der vil have, at vi skal have flere udforkommende ind i vores land. Så det er jo sådan, det er sådan en... altså jeg vil nærmest kalde det, ikke fordi jeg synes, at det er ret relevant, det vi sidder og taler om, men i virkeligheden, så er det sådan noget børnehavesnak, det her, Lars. Ja, det er det. Og en masse psykose, ikke? Kan man ikke også sige det? Jo, fuldstændig. Fuldstændig. Det er jo fuldstændig vanvittigt, at sådan en som Lars Løkke, han kan gå og sige, at der bliver født for få mennesker. Når man direkte på Danmarks Statistik kan se, at vores befolkning, den vokser og vokser og vokser, hvis man skulle... Og for meget. Ja. På grund af den indvandring, som Lars Løkke, han selv er fortaler for, ikke? Præcis. Der er så mange løgne i det her. Der er så mange løgne i det her. Fordi det er nu, bare lige for at tage en løgn. Vi kan tage løgnene en af gangen, Jan. Lad os bare tage dem en af gangen. Men en løgn i det her er jo også, at når venstrefløjen bare bygger løs i byerne og går ind for mere indvandring, og samtidig lover os mere natur, for det gør de. I overvis I fået skrevet ørerne fulde af venstrefløjen om, at de passer på naturen, de er garanten for det grønne. Nej, når man propper flere mennesker ind i byerne, så er der bevisligt grønt, der forsvinder. Jeg har hørt tal, kan jeg huske, fra det hedengangende rent i 24-7, om, at der forsvandt 0,5% om året af det grønne i København, cirka. Det er jo klart, jo mere grønt du bebygger, jo mere vil det grønne forsvinde. Flere mennesker er, bare lige for at lade os gøre op med en løgn, om at man godt kan have plads til en hel masse mennesker og en hel masse grønt samtidig. Nej, flere mennesker betyder mindre grønt, fordi et menneske skal have en bolig, og den bolig bliver jo, skal tages fra et eller andet, og det bliver typisk natur, man tager den for. Man kan også tage nogle gamle bløde industriområder, men boligen fylder plads til bilen. Hvis man er rigtig mange mennesker, skal der også bygges flere veje, plads til garager og alt muligt andet. Det er det, jeg mener, det hedder carbon footprint eller et eller andet på engelsk. Ikke? Altså et menneske fylder, men derudover skal et menneske også, der skal også være et eller andet landbrugsareal med noget majs eller noget, altså et menneske har også brug for, at ude på landet, at der bliver produceret noget mad til ham. Hvis han spiser meget kød, så skal der er mere landbrug, der skal reserveres til ham, fordi så skal kødet også igennem nogle dyremaver, hvor 1 kilo vegetabilsk foder skal omdannes til 1 kilo animalsk kød og sådan noget. Der går for nogle dyrerasser, eller ser det sådan ud, at der skal bruges 8 kilo vegetabilsk foder for at lave 1 kilo oksekød, 1 kilo lam. For kylling og svinekød er det lidt mindre. Der skal bruges 3 kilo. Ja, 3 kilo for at lave 1 kilo svinekød og 1 kilo lam, og derfor er muslimernes aversioner mod svinekød og ikke meget med en hvad kan man sige, en bæredygtig gud at gøre i hvert fald, fordi at man der skal meget mindre vegetabilsk foder for at lave svin, som muslimer og jøder ikke kan lide, end der skal laves for til oksekød og lam. Ikke? Men det er en anden snak, den må vi tage en anden gang. Men det handler om bæredygtighed. Men i hvert fald, løgnen om, at venstrefløjen passer på vores natur, den er helt vild, for du kan unægteligt. Naturen bliver langsomt og sikkert som ammen i kirken, afviklet i alle Danmarks større byer. I København, Aarhus, Aalborg, Odense, Randers, alle større danske byer, den bliver langsomt afviklet, jo flere mennesker vi popper ind i dem. Så påstanden om, at venstrefløjen giver os mere natur, løgn, en af mange løgne, løgn, en kæmpe løgn. Og det er en løgn, som jeg ikke forstår, hvorfor der ikke er flere politikere, at op om fra venstrefløjen, skal jo ikke have lov til at hive en masse point hjem ved at hænge valgplakaten op. Det gør det i København, det kommunale valget, hvor de lover os mere natur. Nej, de giver os ikke mere natur. I afvikler natur, når I vil bygge boliger til alle, for det vil I, og I ikke vil tale om den indvandring, som typisk urbaniserer sig, hvor indvandrere flytter ind i byen. De flytter ikke ud i Brønderslev, eller ud på landet, eller ud i Hundested, eller et eller andet sted. Ud på landet, kan man sige, hvor der ikke er særlig mange mennesker. Så det er en kæmpe løgn, det der. Og så er der også igen den løgn, bare lige for at tale videre, en løgn mere. Vi skal tale om alle løgne, de Lars Løkkes løgn. Hvorfor fanden må vi ikke tale om, hvor fedt Danmark vil være? Altså,
Hvis det passede, at Danmarks befolkning blev halveret om 100 år, det er så en løgn, men hvis det passede, hvorfor må vi egentlig ikke tale om, hvor fedt, nu tager jeg bare tråden ud af det, du sagde før, hvor fedt det ville være, hvis vi kun var 3 millioner. Altså hør nu her, dengang der kun var 1 million mennesker i Danmark, så gik man bare ud og satte en rose ned i en å eller en bæk, og så var den fuld af ål, af de lækreste ål, de ål, som nu koster mange, mange, mange hundrede kroner kiloet nu, fordi der ikke er flere ål tilbage. Den, man kunne sætte et net ned, et fiskenet ned i en given å eller vandløb i Danmark overalt, og kort tid efter var den fuld af ørner og ud af fuld af laks, de lækreste fisk. Du kunne sætte et fiskenet ned i Øresund for 400 år siden, og den var fuld af sild og tork, de lækreste fisk. Eller du kunne i vikingetiden bare gå ud i skoven og bare tage en buerpil med og nedlægge en hjort, for der var masser af hjorte. Der var masser af østers, vi ved fra de der køkkenmødinger tilbage fra stenalderen. Køkkenmøding, det er et ord, som du bruger i arkeologien, som du har hentet fra dansk, og du også fra fransk, køkkenmødang hedder det. Og det er fordi, at man er i de forskellige danske stenalderpladser, der var fulde af østers. Man har mæsket sig i de fineste limfjordsøsters og alt muligt andet tilbage i stenalderen. Så naturen har været så rig og gavmild på alt, dengang man var færre mennesker. Så hvorfor helvede hele Danmark går psykose amok og begynder at tale om, at vi skal føde flere børn, samtidig med, at Danmarks befolkning vokser helt vildt på grund af en indvandring, som også bare er løbet amok, og hvor vi har givet op og taler om, hvor mange indvandrere, der kommer her til landet. Det er så vildt, Bjørn. Det er løgnene, der står bare i kø. Der er så mange løgne i det her. Og, for eksempel, for at tage det der med torsk, for eksempel, ikke også, ikke? Ja. Vi har jo vi har på et tidspunkt haft noget af det bedste torskefiskeri. Vi har virkelig haft mange torsk i Danmark, og der er kommet en masse områder, hvor der nærmest ingen torsk er tilbage. Og man taler jo om... Kollapset i Østersøen i 80'erne, jo. Hvad siger du? Torskebestanden kollapsede, torskefiskeriet kollapsede i 80'erne i Østersøen. Det kan man se i den der Bornholm stemme, det kollapsede i slut 80'erne. Der var der simpelthen ikke... Der havde man overfisket torske i Østersøen, ikke? Ja. Ja. Og der er også tale om, at vi laver en udledning af kvælstoffer og ting og sager ude i havet. Men hvis du går op og spørger en fisker, hvad er det helt store problem? Så vil fiskeren sige, der er for mange sæler, der er for mange skarver. Både sælen og skarven, dem må vi ikke jagtregulere. Det vil sige, at vi får aldrig nogensinde den her bestand her ordentligt op igen, hvis der er, vi ikke begynder at tage fat der, hvor der er det virkelige problem der. Og det er jo igen den her venstrefløjs hjernedøde tankegang, at selvfølgelig skal der være en skarv, selvfølgelig skal der også være en sæl, det kan jeg selvfølgelig, det er jeg da helt med på. Men når der er i så stort et overflod, at fiskene de ikke kan nå at reproducere sig selv, så har vi jo også, altså, så har vi jo problem der også. Altså, vi får aldrig nogensinde flere fisk i vandet, hvis der er, at vi ikke ligesom eliminerer nogle af de her, andre troende arter, der er over for de her fisk her. Det er jo et af de helt store problemer. Og skarven, den udleder, den i sig selv, så er den faktisk også ret forurenet, og det er sælen jo egentlig også, hvis vi så går ind og kigger på dens afføring og sådan nogle ting. Ja, så er... de der træer, de der skarvkolonier, de dør jo træerne, fordi deres afføring indeholder så meget, jeg ved ikke om det er syre eller det er eller base, men, ja. Men træer, de der træer, typisk, når der er en skarvkoloni, som slår sig ned, der er også en ø i søerne i København, der hedder Fugleøen, hvor der er en skarvkoloni, de der træer er fuldstændig døde. De står bare fuldstændig, der er ikke flere blade tilbage på, de står bare som sådan nogle afpillede lig, simpelthen, efter ganske få år, ikke? Fordi der er et meget, meget giftigt i deres afføring, ikke? Jeg ved ikke, hvad det er, men det er rigtigt, hvad du siger. Og det er jo igen den her løgn her om, at jamen så er det fordi, vi udleder for meget. Nej, det er fordi, vi har for stor en koncentration af en vis dyreart i et vis område. Ja. Altså, hvis nu vi bare begyndte at bruge vores hjerne bare en lille bitte smule. For det første, man kan spise sæler. Man kan bruge sælen til rigtig meget. Der er helt fantastisk skind på en sæl. Det vil jo give god mening og så lave noget jagtregulering på de her sæler i de her områder her, hvor de er for mange. Og ved du, hvilken dyreart jeg også kunne tænke mig noget jagtregulering på, de her? Nej, det...
Ja, måske tror jeg, jeg ved det. Mennesker, mennesker, mennesker. Altså, hvorfor fanden, hvem, hvorfor har vi, hvorfor må vi ikke have en debat om overbefolkning på godt og ondt? Og jeg er helt med på, hvis der kommer nogle djøffer, Dian og mig har også en ven, vi elsker ham begge to, men han elsker at komme med alle mulige brøv om overbefolkning, hver gang vi taler med ham. Måske også lidt for at provokere os, og det er jo fair nok. Men folk er jo velkommen til at byde ind med, hvorfor de synes, overbefolkning er godt, og hvorfor de synes, beton er godt. Men hvorfor må vi ikke bare tage en snak på et fair og på et oplyst grundlag, hvor alt fakta kommer frem, og hvor man så selv kan vælge, hey, jeg kan egentlig godt lide, at det kaspiske hav, hvor man producerer stør og kaviar, at det bliver fuldt af stør igen, sådan, så kaviar bliver en rigtig billig spise, så jeg kan sidde og drikke champagne og spise kaviar, eller jeg kan godt lide, at der kommer en hel masse tun tilbage i verdenshavene, sådan, så sushi bliver rigtig billigt, eller jeg kan rigtig godt lide, at vi får en masse laks tilbage, sådan, så jeg kan spise røde laks hver dag. Altså, vi har forskellige behov, og vi har forskellige ønsker, men jeg er bare typen, der elsker naturen, ligesom jeg ved, du er, Dion. Og tilbage på Jesus tid boede der omkring, estimerer man, cirka 300 millioner mennesker, altså omkring, op imod kun en tredjedel. Altså den verdens befolkning er næsten 30-doblet siden Jesus tid. Og det man skal vide, det er, at de der rigtig mange mennesker har bare betydet ørkendannelse rigtig mange steder i verden. Så rigtigt, fordi at mange ørkener, det er sådan et meget porøst område, hvor jordlaget, det der humuslaget, er meget tyndt. Så hvis man først begynder at afskove det der skrøbelige, så sker der sådan en erosion, og så kommer regnen, og så bliver det der humus skyllet væk. Og når man også har fældet de træer, der står ude ved kysten, og de opsuger vandet og sender nyt vand ind over, så ophører de der regnskyl inde midt i Afrika. Men det så betyder, at hele det der nordlige Afrika, som engang har været helt vildt frodigt. Det har været fuldt af sådan nogle akaseskove, altså det vi kender helt fra Marokko i vest til Egypten i øst, som nu stort set er ørken, rigtig meget af det nord for Sahara. Det har altså været virkelig, virkelig, virkelig frodig skov. Og vi ved fra sådan nogle hulemalerier, og vi ved fra Bibelen, og vi ved fra Romeriet, at løver og flodheste og alle de der store skovdyr og elefanter, de har levet helt op til kysten, Nordafrikas kyst, ikke? Så det, som man også ser, når der kommer mange mennesker, det er altså, altså den der ørkendannelse og tab, massivt tab af dyrearter. Så nu ved jeg, at dyrene har en meget stor dyrehjerte, og det har jeg også. Alle os, der elsker dyr, der elsker tiger, der elsker koalabjørne, og der elsker pandabjørne og sådan noget, vi må bare se, at antallet af tiger i Indien for eksempel er skrumpet til omkring en hundrededel af, hvad det var for 100 år siden. Det er så vildt over alt, hvor mennesker trænger frem. Er der elefanter, man anslår, at der kun er omkring 10% tilbage i Afrika. Det her store, fantastiske, enormt søde dyr. Hvis man, det er en enormt socialt dyr, meget kærligt dyr. Så alle os, der elsker naturen, alle os, der er kede af, at når man kommer ned på gaden, så er der ikke natur længere, så er der bare en masse biler. Det går jo ondt i vores hjerter, at vi endnu en gang hører Lars Løkke ødelægge Danmark med en vrøvlepåstand om, at vi skal til at føde flere børn, når vi allerede bor 6 millioner i Danmark, og vi har et kæmpe problem i danske byer. Der er ikke flere boliger. Der er jo ikke flere boliger. Der er ikke flere tomme boliger. Det er ikke som i 80'erne, hvor der havde været en fraflytning af mennesker fra de største danske byer, hvor boliger var meget billige. Der er mangel på boliger i alle største danske byer. Hvorfor fanden skal det begynde at føde flere børn, når der mangler boliger og plads i alle danske byer? Den mand, han skaber så store problemer for den, hvad kan man sige, for den lavere del af befolkningen, som ikke har de samme penge og midler, som han selv har, som ikke lige får den fedeste lejlighed inde ved Nyhavn for 10.000 kroner om ugen, fordi han har sine politiske kontakter i orden af det der showdag. Altså han har en så arrogant ligegladhed over for den nederste del af befolkningen, blandt andet også dem, der bor ude i integrationsdanmark, blandt andet også muslimske kvinder. Hvis der er nogen, der er ligeglade med social kontrol i muslimske kredse, så er det Lars Løkke. Hvis der er nogen, der er ligeglade med ofre for overfaldsvoldtægter, så er det Lars Løkke. Og hvis der er nogen, der er ligeglade med skovens dyr, så er det altså Lars Løkke og med boligpresse. Bare lige fordi I nævnte det der, de der to, han vil slet ikke tale om social kontrol. Han har slet ikke talt om de her overgreb, der foregår. Og de foregår jo faktisk ret tit, Lars. Altså, det er jo ikke bare... Det er jo ikke... Nu er det jo lige kommet frem, for eksempel her i,
Hvornår var det? Var det i sidste, var det i lørdags, at der har været en kvinde, der har været holdt indespærret? Ja, det er taget af fire mand. Ja. Var det det, du tænkte ja. På? Jo, det er så. Gruppe, Og, og det, man går ud og beklager, det er, at man må komme til at nævne, hvor de kom fra, de her mænd. Altså deres, ja, altså deres baggrund, i stedet for at tale om det, der er problemet, der rent faktisk er. Fordi ja. Det er nemlig et problem, det der. Og det er et specielt problem, altså de kommer fra Eritrea, ja. Og vi ja. Har id og hak med haft mange sådan nogle sager dernede, fordi der er landeveje. Ja, ja. Vanvittigt mange af de der sager der. Ja. Så jeg synes rent faktisk, at vi burde, i stedet for at blive ved med at gå og fylde alle sammen med løgn, fordi det skaber altså også en konflikt imellem nogle mennesker. Det skaber afstand til os, hvis det er, at vi ikke må tale om. Det vi ved, er jo ikke sikkert, at min nabo ved, men min nabo vil højst sandsynligt blive pisse sur, hvis jeg gik over og fortalte ham det, som vi taler om, du ved ikke også, fordi det er jo det, vi oplever, fordi det er i hvert fald ikke det, han har set i nyhederne. Nej, men så prøv at gå lidt ud over nyhederne, ikke også? Prøv at begynde at undersøge lidt selv, ikke? Som vi andre, vi gør, ikke? Og det skaber bare sådan en splid imellem os. Det skaber en splittelse i vores befolkning. Total splittelse i befolkningen. Total, jamen jeg kan ikke sige bedre det der. De er fuldstændig enige. Helt enige. Fuldstændig enige. Helt vildt splittelse. Total vildt splittelse. Altså, hold kæft, hvor er der mange mennesker, der bliver frustreret, når de bare skal fyldes med løgn. Altså. Det er da klart. Det er da klart, mand. Og hvad ender frustrationerne i? Det ender i som regel i nogle... Altså, nu kan vi se, der er kommet optøjer i England, ikke? Nu kan vi se, der er kommet optøjer i England. Fordi ja, der også ja, var... Det er der, vi ender. Ja, altså. Fordi der også var Bjørn. Han var så også fra Eritrea, ikke? Er det ikke rigtigt, ham her? Eller hvad? Han var fra Wanda. Han var fra Wanda. Ja, det, ja, det var, ja, som, ja, det som var han. Til en Taylor Swift-møde, og der lykkedes det. Og det synes jeg, at man også er imponerende. Der lykkedes det hele den engelske over... Eller hvad kan man sige? Herskende klasse eller eliten at fjerne fokus fra det fuldstændig uacceptable i, at en ung mand fra Rwanda går ud og med en kniv for at mokke på børn. Og det er ja. Ikke bare de tre piger, der bliver dræbt. Det er jo også alle dem, der sikkert er blevet skadet på livet. Jeg tror bare 8 udover de dræbte, som altså var offer i det der. Jeg tror, det var 8. Ja, jo. Lige præcis, der var rigtig mange skuespillere, der var rigtig mange kniv, der var mange, der sikkert har fået skåret senere over for altid, og muskler, der aldrig blev helet, og arret, og hvor mange er blevet ramt i ansigtet. Det får vi naturligvis ikke noget at vide om, Dian. Fordi nej, vi må ikke starte en racismebølge mod folk fra Rwanda. Så det lykkedes altså, der hvor det lykkedes at føre debatten hen, det er noget med, at Elon Musk er meget ond. Fordi han har skrevet et opslag på Twitter, der er en dame, som startede med at skrive noget med, at det var en muslimsk indvandrer. Hun har fået allerede, der er blevet uddelt nogle fængselsstraffe allerede. De har været meget hurtige til at uddele fængsel. Folk har fået fængselsstraffe, og vi har fundet ud af, at folk i England er meget racistiske. Og der spørger jeg bare dig, Dion, hvordan fanden kan en sag med endnu en utilpasset, meget vred og meget aggressiv og kvindehadende knivmand fra Rwanda på 20 år, som går af knivamok på en hel masse unge piger. Hvordan kan det ende med at blive fordrejet til at handle om racisme og fængselsdommen og Elon Musk, som er ond og sådan noget? Altså, hvordan kan man fordreje en debat så meget, i stedet for at komme til at handle om? Jeg må sige, ja, det er bare mit spørgsmål til dig. Det der ligger i det her, det er jo netop, at man gik jo ud og så sagde, at det her, det var en immigrant, der havde gjort det. Og så går medierne ud og så påstår, at det er højrefløjen, der har opdigtet den her løgn. Det var overhovedet ikke en immigrant, fordi den her person var født i England. Han var barn af immigranten. Altså, der skal så lidt til, du ved, at... Men altså, det var ikke en immigrant, fordi han var født i England. Men hans forældre, de var immigreret til England. På et eller andet sted er de jo ret. Han er ikke en immigrant. Men det var hans forældre. Ja. Men så er det skal handle om, at nu har højrefløjen været fuldt med løgn, og jeg ved ikke hvad. Og jeg har delt en hel del videoer inde på live på virkeligheden af, hvad der er foregået over i England.
Og de her meget voldige, meget voldige højrefløjsaktivister, der har været ude, ikke? Og de er nærmest helt ekstremistiske, de her mennesker her. Altså det er jo nærmest, er det lige før det på Hitlerplan-agtigt, ikke også? Ja. Og så viser det sig så rent faktisk, at det er jo lige omvendt. Det er jo stort set alle moddemonstranterne, som egentlig har, hvad hedder det, som egentlig har lavet alle de her optøjer her. Der har godt nok været en episode, hvor at, man var gået lidt amok på et hotel, og det her hotel her, det husede jo så også immigranter. Og jeg kan sgu godt forstå, den her befolkning her har fået nok, ikke også? Det kan jeg også. Så får de lov at bo på hotel, og så, jeg ved ikke, hvor mange mennesker, der efterhånden bor på gaden i England, der er kraftedeme ikke engang har råd til dagen og vejen derovre mere. Ikke også? Og hver evig eneste dag, så kan de stille sig ned på stranden, eller ned til kysten, den der vender mod Frankrig, og så kan de nærmest stå og tælle, hvor mange både, der kommer ind hver evig eneste dag. De må kraftedeme ikke engang sende dem retur igen. Nej, nej, så bliver de jo gjort til kriminelle. Så står det engelske politi kraftedeme og bremser dem. Og giver dem domme for det der. Altså. Når vi ikke må få, og når befolkningen ikke må få en debat omkring, at indvandrere og efterkommere, især fra Afrika, er voldsomt overrepræsenteret i især voldtægtskriminalitet. Det har vi jo for BT, det har vi nævnt mange gange før. BT i 2018 var inde og kigge på domme i halvandet år og kom frem til, at 10 ud af 12 af de her meget, meget grove overfaldsvoldtægter var begået af indvandrere og efterkommere, som især kom fra fem lande, som var helt eller delvist muslimske, og de kom blandt andet fra Afrika. Og nu skriver Sofus von Bülow også, at Eritrea 50% af befolkningen er kristne. Ja, det var jo et land, som tidligere, jeg tror, det har været meget mere kristent, men nu er muslimerne i Eritrea har fået rigtig mange børn, så nu er der 50% muslimer. Men vi må bare sige, uanset om folk er muslimer eller ej, det at folk kommer fra andre lande og er overrepræsenteret i overfaldsvoldtægter, og der er mange afrikanske lande, hvor vi ser ifølge BT, at de her overfaldsvoldtægtsforbrydere kommer fra. Det er fuldstændig uacceptabelt, og et land, som ikke har en debat omkring det, altså at alle de her sager, nu har vi både sagen i Danmark med de her indvandrere fra Eritrea, som både kan være kristne og muslimer, vi ved jo ikke, om de er kristne eller muslimer, men det er sådan set lige meget, det er, at vi ikke får en debat om, at kvinder og børn og piger, som vi ser i England, små piger, er truede, de bliver udsat for voldtægter, de bliver i værste fald dræbt. Det er, at vi ikke får en fair debat om det, på et oplyst grundlag. Nogle af de her indvandrere, som Lars Løkke, nu har lige hentet en masse sygeplejersker fra Iran, de kommer også til at blive familiesammenført. På trods af, at vi ved, at projekt Muslimsk Indvandring giver ifølge Finansministeriet 30 milliarder i underskud til danske skatteydere om året, så henter man altså endnu flere. Det er så unfair, at befolkningen ikke får en fair samtale, debat om de negative konsekvenser af indvandringen medfører, og jeg forstår 100% befolkningen i England, og hold kæft, og det at Elon Musk skriver et eller andet på Twitter, selvfølgelig har han ret til at skrive det, eller på X, og det at den her kvinde, som åbenbart allerede har fået en dom, har været med til at skubbe debatten i en forkert holdning. Hold nu kæft, mand. Lad os nu få en debat om, hvor alle ofrene for hele den her indvandring, og jeg er pisse ligeglad, om de kommer fra et kristent land eller et muslimsk land. Lad os nu give den svageste del af befolkningen, som bor det sted, hvor alle indvandrerne bor, den debat, som de har krav på, om Uwe Max skriver, de formodede voldtægtsmænd er angiveligt kristne. Ja, det er det nok. Man skulle naturligvis ikke have været i Danmark til at begynde med. Nej, uanset om man er kristen eller muslimsk voldtægt og er overrepræsenteret i overfaldsvoldtægtsforbrydelser, så skulle man ikke have været i Danmark alligevel. Så, og det er jo også ligegyldigt, om man kommer fra Eritrea, eller man kommer fra Sverige, eller Tyskland, eller hvor helvede man kommer fra. Hvis man vil gøre sådan nogle ting heroppe, hvis man gør sådan nogle ting heroppe, så er det ud. Altså det skal være konsekvensen af det. Det skal være udvisning, og det skal være for bestandige, og familien, den skal med. Netop fordi, at vi har det her med, at vi kan familiesammenføre og alle sådan nogle ting.
så må familien tage med, så må man kraftedeme tage ansvar for de handlinger, man har begået. Fuldstændig. Ikke? Altså, det er fuldstændig, og det er fuldstændig ligegyldigt, om du er muslim, eller om du er kristen, eller om du er hinduist, eller hvad fanden i helvede, om du tror på the flying spaghetti monster, eller hvad du tror på. Mm. Det er bare ud. Mm. Altså, vi skal fandme beskytte vores befolkning, så vi ikke ender i den situation, som vi nu får, også bare i Sverige. Ja. Altså, det er vores naboland, de er så hårdt ramt. Tyskland er faktisk egentlig også rimelig hårdt ramt, når det kommer hertil. Ikke? Altså, vi bliver sgu nødt til at beskytte det, og vores politikere, de ønsker åbenbart ikke at gøre det. Det er jo tydeligt at se. Nej, det kan man ligesom se, og vi kan også lige tage Rasmus Stoklund, han har jo skrevet en bog, han har brugt en stor tid fra Socialdemokratiet, han har brugt tid på at skrive en bog, hvor han ligesom vil udfordre de her domme, der kommer ned fra den europæiske menneskerettighedsdomstol, ikke? Og han mener godt, at man kan stemme om de her domme, hvis det for eksempel er domme, der betyder, at vi ikke kan udvise en voldtægtsforbryder, en meget kriminel udlænding, så mener han godt, at Folketinget kan stemme om, altså, om dommen er rigtig eller ej. Ikke? Og så ser vi Jonas Christoffersen, som er tidligere leder af Institut for Menneskerettigheder, gå ud og ligesom kalde Rasmus Stoklunds bog for populistisk og ligesom tale problemet ned og igen ser vi bare, jeg ved ikke hvorfor Jonas Christoffersen gør det, han har også været advokat for Inger Støjberg, meget bekendt i den der rigsretssag og sagde nogle meget fornuftige ting, men hvorfor har han behov for igen at tale et problem ned og lukke et problem med nogle anklager om populisme? Er det for at dække for alt det lort, han selv lavede dengang, han var leder af Institut for Menneskerettigheder? Eller hvorfor gør han det? Er det bare for at få noget umiddelbar popularitet, fordi det lige gavner hans karriere? Er det fordi, han synes, at han har fået for meget negativ opmærksomhed, fordi han var advokat for Inger Støjberg, nu skal han løfte for de venstreorienterede og sådan noget. Det er svært at sige, men det er bare typisk, at der kommer altid nogen fra toppen af samfundet og lukker debatten ned, når Rasmus Stoklund kommer med en egentlig fair bog, hvor han netop vil prøve at få udvist flere kriminelle. Ikke? Så kommer der en eller anden karriereidiot og prøver at lukke debatten og manden ned, ikke? Og det er det er bare fuldstændig, det er meget, meget ærgerligt, ikke? For vi får jo aldrig en debat, en fair og en oplyst debat om indvandring og islam og alle de negative konsekvenser og alle offerne, når der altid kommer en anden karriereidiot som Jonas Christoffersen eller Lars Løkke og lukker debatten ned, ikke? Og det betyder jo så, at kvinder, også muslimske kvinder, som er udsat for social kontrol, og alle de 10.000 kristne, op imod 10.000 kristne, som ifølge tænketanken for kulte kristne, stræbes ned i de muslimske lande, og hele den her løgn om, at muslimer bliver integreret, og der er multikultur, som vi ved er en løgn, når der kun er 10% muslimer ifølge Danmarks statistik. Altså, vi får bare aldrig en fair og oplyst debat, og vi får ikke et opgør med alle løgnene, når der kommer en anden idiot og lukker debatten ned. Det her med, at der sidder nogle udlændinge heroppe og har en idé om, at de bidrager til vores samfund, fordi det fortæller jo politikere, når de kommer heroppe og de får en uddannelse, så bidrager de til samfundet. Faktum er, at fra et barn bliver født til et barn bliver 18 år, så koster det samfundet det, som det her barn med en middelklasse arbejde, så skal det her barn her, det skal arbejde i 21 år, eller så 22 år, det kan jeg ikke huske, for at have tjent det hjem, som barnet har kostet. Forstår du, hvad jeg mener? Altså med tandlæge, med skole, med børnehave og alle de her ting her, ikke også? Det tager 21-22 år. Og hvis vi bare går 21-22 år tilbage, så har vi ikke alt så mange udlændinge, som vi har nu. Det vil sige, at de her mennesker, som egentlig tror, at de kommer op og bidrager til samfundet og betaler deres skat, der er jo nogen, der rent faktisk kommer op og får et godt arbejde og får et godt liv og passer ind i samfundet, dem skal vi ikke tage ned her. Men vi bliver nødt til at tale om, at når det er, at vores politikere går ud og siger, at de her mennesker, de bidrager til samfundet,
Der kommer til at gå så mange år, Lars, inden de her mennesker de kommer til. Et nyfødt barn til det bliver 18, det tager 21-22 år med middelklasse arbejde. Så når politikeren, og det er jo igen den her, og så bliver der jo en splittelse, fordi jeg ved, at det er løgn. Jeg ved, at det er løgn, at de bidrager til samfundet. Jeg ved, at de har kostet samfundet en masse penge at komme herop. Ikke at blive integreret og skal lære sprog og skal lære dansk og så videre og så videre og så videre. Der, altså, det er ikke et bidrag til samfundet. Det er et tab for vores samfund. Ja, det er det her med, at det er så omkostningsfrit at stille sig op og prøve. Og særligt hvis man er i politik. Og den her påstand om, at vi har brug for de her mennesker, den er jo meget vanvittig, hvis man tager finansministeriets beregninger om, at hele det her, at ikke-vestlig indvandring koster op imod ca. 30 milliarder om året. Ikke? De laver nye tal hvert år, men de svinger sådan fra 27 milliarder til 33 milliarder. Og den gode Asger Aukermund mener jo, at man skal gange med måske en faktor 2,5, fordi der er så mange ting, man ikke tager med. Ikke? Og alle de ting, vi sidder og taler om med mangel på boliger i byerne og tab af grønne områder og folk, der skal sidde mere i kø på vejene, det er jo også faktorer, man slet ikke, jeg ved, man ikke tæller med. Ikke? Så det er skægt, at man kan blive ved at få lov til at stille sig op og sige, at de her mennesker er til gavn for dansk økonomi. Nej, det er de ikke. Når vi ved, at regningen efter de her første gæstearbejdere, især muslimske, er på ca. 30 milliarder om året. Det er helt vanvittigt, når Lars Løkke vil hente flere nye fra muslimske lande, altså sygeplejersker, nede fra Iran. Så tager galskaben jo... jeg ved ikke, hvor folk lærer at regne henne, hvor de der regnedrenge i Finansministeriet, tyskdrenge, de har lært at regne. Men det er eddermame med dårlige regnekundskaber, for nej, vi har fået bevist for længst, at de her mennesker er en kæmpe, kæmpe, kæmpe byrde for skatteyderne, og det er jo at lave grin med skatteyderne og begynde at påstå, at vi har brug for den arbejdskraft. Og som du sagde i starten af den her, hvad kan man sige, video, så kunne vi jo bare begynde at uddanne korrekt. Vi kunne blandt andet begynde at fyre nogle af alle de her Lars Løkkes regnedrenge fra rundt omkring, fra de forskellige ministerier, som fylder os med brøvler om, at vi har brug for mere indvandring. Nej, vi har ikke brug for indvandring, når den indvandring, vi allerede har, koster os mindst 30 milliarder kroner om året. Så begynder at sende nogle af de værste akademiserede brøvlehoveder hjem, begynder at omskole dem, til de uddannelser, som det producerende erhvervsliv har brug for, som Novo Nordisk har brug for, som Vestas har brug for, ingeniører, håndværkere naturligvis, og tekniske uddannelser, og begynde at holde op med at FUP-akademisere. Alle de her naturfaglige, eller undskyld, samfundsfaglige, humanistiske uddannelser og økonomiske uddannelser, som er eksploderet. Jeg så nogle tal om, at de samfundsfaglige uddannelser, hvor alle de her typisk akademiske venstreorienterede eksperter kommer fra. Altså alle de der venstreorienterede islamforskere, sociologer, antropologer og alt muligt andet, som ikke laver noget, og som ikke laver et produkt, men som sidder der og gør bookkarriere på universiteterne og alt muligt andet for skatteydernes penge. Ikke? Altså lad os nu sende dem hjem, og lad os nu prøve at fortælle dem, på en pæn måde. Hey, man dør ikke af og dele aviser ud nogle år. Jeg selv deler aviser ud. Jeg selv har postbud på alt muligt andet. Man dør ikke af at arbejde ved et landbrug. Man dør ikke af at tage et af de jobs, som det producerende erhvervsliv, som jo er Danmarks økonomiske fundament, skriger efter i de her år. Og så lad os nu tage det der løgn om, at vi har brug for arbejdskraft udefra. Lad os tage den og kaste den på mødingen sammen med Lars Løkkes. Alle mulige andre løgne, hans strukturreform fra 2007, den skal vi også kaste på mødingen. Alle løgne, og så lad os tale om, hvor fedt et samfund det kunne være, hvis vi droppede alle folk, der sad i FUP-karriere med underlige uddannelser, og også begyndte at tale om alle de skattelettelser og alle de penge til velfærd, som vi kunne frigive, hvis vi sendte de her mennesker hjem. Ikke? Og tænk, hvis vi kunne få en 20, måske 15 timers arbejdsuge, hvis vi fjernede alle, der sad i FUP-stillinger, både kunstnere, FUP-subsidierede kunstnere, folk i godhedsindustrien, altså den godhedsindustri, som modtager ca. 23 milliarder kroner om året via Danida Ulandshjælpen, og som ikke taler om den alvorligste trussel mod ulandene, nemlig overbefolkningen. Der er ikke én eneste NGO, som taler om den alvorligste økologiske trussel mod ulandene, nemlig overbefolkningen. Hvorfor fanden skal vi aflønne alle de akademikere, der sidder og laver FUP-karriere? Det er Johanne Schmidt-Nielsen, ikke? Hun taler ikke om den alvorligste trussel mod børn i ulandene.
Men selvom hun sidder der for Red Barnet og får omkring en million og laver fuld karriere. Ikke? Så de her mennesker gør jo folk i ulandet en kæmpe bjørnetjeneste ved ikke at tale om den alleralvorligste trussel. Lad os nu tage en tættekamp. Lad os nu fjerne alle, der sidder og gør fuld karriere og gør stor skade, ligesom akademikerne i godhedsindustrien, og som for øvrigt tager dem rigtig mange af de penge, som der skulle have været sendt ned til ulandene. Den tager Johannes Schmidt Nielsen og andre, der sidder i toppen af det der akademiske hierarki i godhedsindustrien, den tager de ud til sig selv. Fjerne alle kunstnere, der ikke har evner til andet end at udråbe, ja, blandt andet Uwe Max Jensen, hæderlige kunstnere, rigtige kunstnere, journalister, som forbryder, udråbe Pernille Vermund til forbryder, og alle folk, der forsøger at gøre noget ved problemerne, og finder et eller andet sted, hvor de kan gøre fuld karriere for det, og få en masse penge af Statens Kunstfond. Lad os nu tage en tættekamp. Fjerne alle, som det producerende erhvervsliv ikke har brug for, og så må kunsten kunne leve selv, alle de folk, der har evner. De skal nok finde frem, ny H.C. Andersen og Salvador Dalí skal nok finde deres vej, uden at blive subsidieret. Og så slipper vi for kunstnere, der hælder lort på dåse og hælder rød maling ud over Marselisborg Slotsplads, eller hvad det hedder, og parterer en hest. Ja, undskyld mig, det kan godt være, at nogle folk godt eller hælder, hvad hedder det, guldfisk på en blinder, og så opfordrer folk til at lave dyreplageri og tryk på blinderen og sådan noget. Altså, alt det der lort, Og alle journalister, som sidder og ikke vil tale om de allervigtigste problemer ude i integrationsdanmark, som ikke vil lave artikler om, at kvinder er udsat for overfaldsvoldtægt, og alle de indvandrere, vi får, alle de folk, som har meldt sig ud af virkeligheden til gengæld for fugtkarriere, for skatteydernes penge. Og hvor vil jeg ønske, Dian, at der kom et politisk parti, som virkelig, virkelig turde love, det skal vi ikke. Og så skal danskerne arbejde noget mere, og så skal vi have rigtig store skattelettelser. Ej, hvor ville det være et dejligt samfund. Jeg har lige det der med den grønne løgn, ikke også? Jeg har faktisk lige to ting, men ja. Det her med den grønne løgn. Alle verdens biler, ikke også? De forurener lige så meget som de 22 største krydstogtskibe, vi har her i verden. Men vi fjerner bilerne, og så lader vi krydstogtskiberne blive tilbage. Hvis nu man fjernede krydstogtskibene, så havde vi allerede der havde vi allerede en kæmpe besparelse på det her med CO2-udledning og forurening og sådan nogle ting, ikke? Jo. Den anden ting, der er, at hver eneste gang, at man rager en gammel bygning ned for at bygge noget nyt i glas, beton og stål, som du vil sige, så de her mursten, som er blevet produceret en gang, det man rager ned, de bliver højst sandsynligt knust og brugt i en eller anden vej et eller andet sted, eller lavet om til et eller andet andet. Allerede der, så bruger vi jo mere, end vi i virkeligheden burde gøre, og så kalder vi det bæredygtigt. Fordi det nye byggeri, der er isoleringen, der er det helt rigtigt, og det er lavet 100%, som det skal. Men vi skal stadigvæk producere de ting, der det er der, det hele går galt. Altså, hvorfor ikke tage det, som man havde i forvejen, og så selvfølgelig, hvis der mangler isolering, så putte det isolering der i. Ja. Hørte du, at Anne Kortsen var ude i sidste uge her og sige, at meget nyt byggeri, det har bare en estimeret levetid på 60 år cirka, det der betonbyggeri. Meget af det har ikke særlig lang levetid, mens ældre byggeri, grundmuret byggeri, kan stå i mange, mange hundrede år. Ja. Så der er faktisk i arkitektkredsen, hun er også arkitekt, Anne Korsen, der er faktisk i arkitektkredsen begyndt at komme større bevidsthed om, og man lærer også inde på Charlottenborg og inde på arkitektskolen, at der faktisk er økonomi i at lade ældre byggeri stå, renovere det i stedet for, fordi som du siger, der går jo også rigtig mange materialer tabt, og rigtig meget energi og rigtig meget beton, der skal bruges og sådan noget. Så der er faktisk kommet bevidsthed om, og det er ret unikt inden for arkitektskolen, at man som vidt muligt skal prøve at tage udgangspunkt i det eksisterende byggeri, og lade være med at rive det ned, for økonomien er der faktisk i det. Der er en af mine venner, er også ingeniør, og han har fortalt, at prøv lige at høre, hvis det drejer sig om, at man bare vil have flere boliger, så er det faktisk ikke noget problem, fordi du kan godt bygge oven på eksisterende byggeri. Det var blandt andet, hvis man har været nede i Hamborg, og hvis man har set den der opera, der er nede i Elben, så har man faktisk taget en gammel bygning, og så har man bare bygget 4 etager på. Ikke? Det kan sagtens lade sig gøre, så på den måde kan vi jo også bevare ligesom det der historiske udtryk,
som man i alt, alt for høj grad netop også fjerner i rigtig, rigtig mange de største danske byer. Ikke? Jeg ved også, at Jacob Bundsgaard i Aarhus er jo også virkelig, virkelig forelsket i og stort set rive rigtig meget ned, så han kan få plads til de der cirka, jeg mener det er 100.000, han vil putte ind i Aarhus, fordi han mener, man kan vækste på det. Ikke? Det har han jo været ude at sige, den her socialdemokratiske kantskabsborgmester, man har. Så det er jo nogle vanvittige og meget, meget ansvarsløse lokalpolitikere, vi har overalt i de større danske byer, som er besatte af tanken om, at flere mennesker er godt, og vi skal bare rive historiske bygninger ned. Og hvis de ligesom havde lyttet til Anne Korsen, så kunne de jo få en bevidsthed om, at hey, I behøver faktisk ikke rive alle de fede gamle huse ned fra 1600-tallet, for I kan godt bevare skallen og bygge ovenpå. Ikke? Og det er der faktisk ordentligt blevet økonomi. Det er jo vildt. Ret vildt. Altså, jeg kan se, at ham der Sofus, der er det Frans? Nej, skal vi tage nogle kommentarer? Ja, lad os lige gøre det. Lad os lige tage nogle kommentarer. Jeg kan sige, at ja, der bliver sagt, Finn siger godt arbejde. Det er jo tak for det. Så siger Sofus, man skal vel tale om juridisk, moralsk, mentalt og at være kulturelt dansker, MF'er og ikke bare juridisk statsborgerskab. Ja, det, jeg tror, det som Sofus mener, det er, at hvis vi skal tale om, hvad det vil sige at være dansker og hvad de danske værdier er. Vi er fuldstændig enige. Altså, det der med, at man bare henter en muslim, og så kan han passe et eller andet arbejde, som den danske elite er for fine til, og han kan måske dele de aviser ud, som Lars Løkke ikke gider, for Lars Løkke vil hellere sidde og gøre karriere op i toppen af samfundet til meget højere løn, og så kan man hente en eller anden dum muslim til at gøre det kedelige arbejde nede på bunden af samfundet. Ikke? Og der siger Sofus, at vi bliver også nødt til at tale om det er nogle mennesker, der ligesom kulturelt passer ind og ligesom tager imod de danske værdier, og det må man jo sige, det har man, den diskussion er Lars Løkke i hvert fald ikke interesseret i at tage. Altså, jeg tror, at 5% af de mennesker, vi henter for de lande, der tager værdierne til sig. Ja. Jeg tror ikke, der er ret meget højere end de der 5%. De værdier, de gerne vil tage til sig, det er vores velfærd. Det er vores, du ved, vores gratis læge. At stort set alle får mad på bordet hver dag, og der er en opbakning, hvis man mister sit arbejde, så kan man gå ned og hente noget kontanthjælp og sådan nogle ting. Og det mener jeg faktisk egentlig er ganske fint, at man kan den der, så det er jo netop noget af det, som velfærd, det er, kan man sige også. Men det er bare blevet for let, Lars, for andre, og så tænke, okay, det går for godt deroppe i Danmark. Lad os tage derop, du ved. Og jeg tror også, det måske er lidt det, han mener her, ikke også? Og det er jo klart nok, hvis der er, at der mangler læger i en periode, fordi vi ikke er uddannet rigtigt, jamen så er det også fuldstændig indforstået med, at hvis vi kan få nogen ind udefra til at påtage sig den post, indtil vi har fået uddannet dem, vi skal. Men når de så er færdige med den der periode der, når de så har været her i de år, så skal de jo videre. Så skal de jo ikke være her mere. Og det ved vi jo lige fra de første gæstarbejdere, der kom under ham der, den psykisk syge Viggo Kampmann i 60'erne. Ikke? Vi ved jo, at det var tyrker, var det ikke det? Hvad siger du? Jo, det var tyrker, og man startede også med nogle sydeuropæere dengang, og man begyndte med den tyrkiske indvandring allerede i slutningen af 60'erne. Ikke? Og man, dengang havde du også nogle italienere, nogle spanioler og sådan noget, ikke? Men det endte meget hurtigt med at blive muslimske indvandrere, som kom hertil. Nok også fordi, at de så bare, at der var en velfærd, som slet ikke var tilsvarende i de muslimske lande, de kom fra, ikke? Og det er jo en årsag til, at man har ikke den velfærd i muslimske lande. Det er jo fordi, de går op i nogle andre ting end en den oplysning og hvad kan man sige, det fundament, der er for et velfungerende producerende erhvervsliv, som jo er betingelsen for at have velfærd. Det er jo fra det producerende erhvervsliv, at pengene kommer. Så når man ikke har et producerende erhvervsliv i det muslimske lande, så er det klart, så har man heller ikke nogen velfærd, medmindre man altså har vundet i olielotteriet. Og så har man jo været alt for ukritisk over for at sende det her. Der stod bare en allerede dengang stod der en venstrefløj og en velfærdsindustri parat til, og ligesom synes, at alle de her gæstearbejdere, de skulle have deres kone og børn og alt muligt hertil, selvom det jo ikke var meningen med det.
i ordet gæstearbejder, der ligger der jo også med, at du var en gæst, men de blev altså indvandrere, og sådan har det jo været stort set lige siden, og så, ja, og så ser vi jo bare den der menneskerettighedsdomstol, som også har fået mere og mere indflydelse, vi ser et EU, som har politiseret, og hvorfor fanden vi overhovedet er med i det, når regningen for ikke-vestlig indvandring er så stor, og vi ved, hvor meget det koster, hvordan at hele den politiske elite inden for Christiansborg faktisk er EU-forelsket, bortset fra DF, når vi ved, hvor meget det koster økonomisk at være med, og hvor meget det der indvandring koster. Det er en gåde i sig selv, men min påstand er jo, at de der mennesker kan skændpol, og de kan ikke regne de kan ikke være på og to sammen. Men jeg vil faktisk godt lige sige en ting til det der, fordi nu siger du, at Dansk Folkeparti, de er imod den her EU her. Men de har jo alligevel flere kandidater, der stillet op, og de har jo også kandidater, der sidder i EU den dag i dag. Ja. Og jeg kan simpelthen ikke, for altså, jeg forstår ikke, hvordan man kan sidde og sige, at vi skal have mindre EU, men alligevel så skal I stemme på os, så vi kan komme derned. Ja, det er jo en svær diskussion. Du kunne se dengang, Morten Messerschmidt, han selv sad nede i Europaparlamentet, da han har været den politiker dernede, som overhovedet har fået flest stemmer. Han fik over 400.000 personlige stemmer. Altså, man, det ved jeg ikke. Altså, de vil jo påstå, at man godt kan sidde nede i Europaparlamentet og bekæmpe Europaparlamentet samtidig. Ikke? Det er jo en svær diskussion. Man kunne også sige, skulle de så lade være med at tage ned i Europaparlamentet og give pladsen til en anden? Ja, jeg ved sgu ikke, Dion. Men, Det ligger lidt tult. Det må jeg lige om. Det synes jeg, det gør det altså. Men det, er jo, det behøver vi heller ikke være enige om. Så Uwe Max Jensen, han skriver, at de formodede voldtægtsmænd var angivelige kristne, men skulle naturligvis ikke have været i Danmark til at begynde noget. Og så er vi lige tilbage til dem, vi talte om, de der fra dem, der har tilbageholdt den der kvinde, der i den lejlighed massevoldtaget hende. Det, jeg synes, der er lidt interessant i dag, i det Uwe, han skriver her, det er, at hvis jeg er gået ud og så skrevet om en tilsvarende situation, og så skrevet, at det er muslimer, der har gjort det her, så vil mennesker, og der er faktisk rigtig mange på venstrefløjen, der så vil skrive til mig, hvorfor er det vigtigt, at du putter på, om de er muslimer eller kristne. Men det er jo på en eller anden måde så kommet frem, nu kan jeg så forstå, at de her mennesker her, de så har været kristne. Så det er jo så vigtigt, når det er den anden vej rundt, og så lige for det pointerer, kan man sige, ikke? Selvfølgelig. Ja, så det er jo lidt mærkeligt, at vi må ikke tale om det, hvis det er muslimer. Man må godt tale om det, hvis det er kristne. Ja, det er rigtigt. Det er meget, meget tydeligt, ikke? Jo, det er faktisk. Og man må bare sige igen, altså vi kan ikke, vi må bare takke BT alt det, vi kan, for at de altså i 2018 gad at gå ind og kigge på domme i halvandet år, og kom med nogle af de tal omkring de her meget, meget grove, meget brutale voldtægter, der hedder overfaldsvoldtægter, hvor kvinden bliver, ja, det ligger i implicit i ordet, hun bliver overfaldet i de voldtægter, hvor kvinden ikke kender sin voldtægtsmand, og hvor hun møder ham i en port på vej hjem fra byen, og hvor hun ofte, det er også de voldtægter, som hyppigst ender i mord, fordi de er så brutale og så voldelige. Ikke? Ja. Og der er det altså også, der BT helt undtagelsesvis var der altså et medie, som på trods af, at Medie Danmark får altså 4 milliarder kroner i mediestøtte om året, så er de for fine til at skrive om offerne for voldtægter. Men BT lavede altså undtagelsesvis, gik de ind og interesserede sig en smule for de her voldtægtsrater, som Danmarks Statistik jo heller ikke rigtig interesserer sig for. Og de havde altså kigget på domme i halvandet år. De kom frem til, at 10 ud af 12 af de her meget, meget brutale voldtægter, overfaldsvoldtægter, var begået af udlændinge og efterkommere. Og de kom især fra 5 lande. Og landene, de kom fra Irak, de kom fra, jeg mener det var, enten var det Etiopien, eller også var det Eritrea, og så kom de fra Somalia, og så kom de fra, jeg mener det var Nordmakedonien, og så mener det var Rumænien, nogenlunde, det var de 5 lande, ikke? Og der var lande, nogle af landene var jo helt muslimske, stort set Somalia og Irak, og nogle af landene var delvist muslimske, jeg kan ikke huske om det var Etiopien eller Eritrea. Men det jeg er ret sikker på, at det var Eritrea. Ja, men uanset, vi må bare sige, uanset om man er muslim eller ej, så er det jo heller ikke acceptabelt, at der kommer udlændinge fra Eritrea og er overrepræsenteret i overfaldsvoldtægter. Og et land, som ikke beskytter sine kvinder, et land, som ikke beskytter sine børn,
og som er ligeglade med kvinder og børn, det er også i min optik, de er et land, der er i opløsning. Jamen 100%, og det mener jeg helt sikkert også, at vores land det er i total opløsning. EU bestemmer, jeg mener, at 87% af alt hvad Folketinget det behandler, det er noget, der kommer fra EU af. Altså vi har så lidt medbestemmelse over vores eget land nu om dagen, at der er jo ikke noget land. Altså det næste, der kommer, Lars, det er, at de flytter, der er ikke noget, der kommer til at hedde grænser mere. Og Danmark, det bliver sådan en udkantskommune i EU. Altså, det er jo fuldstændig vanvittigt. Altså, vores ophavsret, den forsvinder, Lars. Det gør den. Og så sidder der sådan nogle EU-politikere der, de sidder så dernede og hygger sig og vil gerne bestemme, hvordan vores landmænd, hvornår de skal så deres jorder, og hvordan de skal gøre det, osv., osv., osv. Det burde være noget, vi selv bestemmer. Det burde være noget. Du kan heller ikke sidde og sige, at et land, der ligger 1000 km sydpå, længere sydpå, ikke også? Det land der, det har jo ligesom ikke samme cyklus som vores land heroppe. Men nu for eksempel det der med at så jorden, det er det samme over hele EU. Så danske landmænd, de kan få bøder, hvis der er, at de ikke får sået til tiden og høstet til tiden og alle de her ting her. Men faktum er jo, at når vi lever i et land, hvor der kommer så meget nedbør for eksempel, så er det ikke ensbetydende med, at vi kan få vores marker klargjort til, til det, som EU de fastsætter. Og så får landmændene bøder, og så kommer der flere penge i kassen til EU. Og hvem betaler de der bøder der? Jamen det gør landmanden det til at starte med. Men landmanden, han kigger altså overordnet på sit regnskab, og så siger han, okay, det koster så og så meget år, det vi har lavet. Hvem får den regning, Lars? Det gør du og jeg. Det er jo fuldstændig vanvittigt, det der. Det er fuldstændig vanvittigt, at vi kan have, hvad hedder det, store fiskekutter, tråler og ting og sager heroppe og fisk på nogle helt andre vilkår, end danske fiskere, de overhovedet kan. Mange af de der udlandske tråler og store fiskekutter, vi har, ikke også? De ødelægger jo direkte havbunden af, hvor danske fiskere, de har det sådan, at det... Jamen, bundtrål, ikke? Er det det, det hedder? Ja, det smadrer havbunden fuldstændig. Fuldstændig, ja. Og du kan direkte gå ned, altså, der er lavet så mange, det er ikke engang, altså, det er nemt at google sig til, ikke også, hvor dykkere, de har været nede flere år efter, ikke også, hvor det hele stadigvæk er ødelagt af. Der går så mange år, inden det er oprettet. Og så sidder danske fiskere heroppe, ikke også? For det første, ikke også, så har de fire forskellige systemer, de skal melde deres fisk ind i. Og hvis de bare misser en af dem, jamen så får de kæmpe bøder. Man kan ikke engang lave et system, Lars, som er så enkelt, at når fiskeren han har trykket det ene i et system, så bliver det delt ud i de der fire andre, eller tre andre systemer. De skal sidde manuelt, de sidder og skrive det ind. Ikke? Og samtidig så tvinger man os til at fiske på de her miljøvenlige måder, hvilket er også, det har det helt fint med, fordi bundtravl ødelægger alt det. Men så skal danske fiskere, så det er jo dem, der kommer til at lide under de her udlandske trålere, ikke også? Det er jo fuldstændig vanvittigt forkert, det her. Jeg forstår slet ikke, altså jeg forstår slet ikke, at der ikke er nogen politikere eller nogen akademikere, som jo... bliver lønnet af skatteyderne eller andre, der laver en reel opgørelse over, hvor meget EU koster, hvor man også tager den her, altså alle de indvandrere, som vi får, og også alle de, altså i København er fuld af sådan nogle cigøjnere, som bare sidder, altså vi har ikke noget mod cigøjnere, men jeg synes måske, altså de kan måske finde nogle bedre steder at sidde end i Københavns gader, og sådan meget snusket og afføringsklatter ved Mariekirken og sådan noget. Altså, er det godt for en by? Er det noget, som gavner byen? Og igen, det her pres på boligmarkedet, boligsituationen, utrygheden og alt muligt andet. Og så derudover alle de voldtægtsforbrydere og kriminelle, som vi ikke må udvise, også på grund af EU's regler og alt muligt andet. Den her påstand om, at frie grænser skulle være godt for os og sådan noget. Altså, hvor meget koster hele det her projekt?
indvandring og alle de indvandrere, som kommer hertil via på grund af EU's regler. Hvor meget koster det egentlig i Danmark i forhold til, hvor meget vi betaler, og hvor meget har det kostet dansk erhvervsliv, at vi også på grund af EU har sværere ved at sætte toldmure op og beskytte dansk industri og har måttet se rigtig meget industri forsvinde nu til Sydøstasien, for eksempel, altså den stolte danske skibsværfsindustri. Jeg ved godt, at vi har nogle værfter tilbage, men det er jo mere reparationsværfter og værfter, som laver små både. Vi har jo ikke de her meget store både. Vi har jo bygget både lige siden vikingetiden. Vi har også haft en samlefabrik over i Randers, som også lavede tog og sådan noget. Altså Scandia, den er jo også forsvundet, fordi at politikere, de hellere synes, at vi skulle købe sådan nogle åndsvage IC4-tog nede i Ansaldo Breda, som overhovedet ikke virkede. IC3-toget er det mest driftsikre tog, vi har haft med færre problemer. Hvorfor fanden politikerne pludselig besluttede efter IC3-toget, som er blevet produceret på Scandinavia i Randers, at man skulle begynde at købe tog i udlandet og sådan noget. Altså, vi har haft en fuldstændig fravær på diskussion om, hvad det producerende erhvervsliv, hvilken betydning det har. Vi har haft et fravær på diskussioner om at uddanne til det producerende erhvervsliv, men også, hvordan man hjalp og beskyttede det producerende erhvervsliv, hvor vi nu ser, at virksomheder i Kina subsidierer deres erhvervsliv, og altså Margrethe Vestager har jo lige givet en kæmpe bøde til de kinesiske bilfabrikker. Elektriske bilfabrikker, fordi at de bliver statssubsidieret på den ene og på den anden måde. Og vi ved også, at den der statsstøtte har været skjult i rigtig mange år. Ikke? Så sandsynligvis den danske skibsindustri og stålindustri og alt muligt andet, som er forsvundet nu til Sydøstasien, der har man så kunne underbyde, fordi at man havde skjult subsidier, men også kom med nogle arbejdstagerstandarder og nogle miljøstandarder, som jo var meget, meget lavere end de danske standarder, ikke? Og det er jo også urimeligt. Altså, giften har man bare hældt direkte ud i Yangtze-floden, mens vi her i Danmark skulle bruge enormt meget tid på at producere efter høje standarder, ikke? Så jeg forstår ikke, at man ikke har beskyttet vores erhvervsliv mere, og så er hele det der EU der, det der påståede frihandelsprojekt, at jeg gad godt at se nogle optegnelser over, hvor meget det egentlig har kostet danskerne, altså inklusive indvandringen. Ja, det gad jeg virkelig også godt. Men jeg kan garantere dig for, Lars, det er med, når du bliver holdt hemmelig. Ja, ja. Det her med, at når Mette Frederiksen nu går ind, så siger hun, at der er masser af penge på vores, der er masser af penge på den danske, eller på den danske statskonto. Men du kan ikke få oplyst, hvor mange penge, der står på den konto. Du kan ikke få oplyst, hvis du ringer ind til Finansministeriet og spørger, hvor mange penge står der på vores konto til dags dato, det kan du ikke få oplyst. Det, man kan få lov at høre, det er, at Mette Frederiksen, hun siger, at der er masser af penge. Vi har så og så mange penge, og det hele, det kører bare derudad. Men der er ikke en eneste civil dansker, der kan få det oplyst. Er det ikke fuldstændig sygt? Og igen må vi bare sige... 42% i skat, plus 7,5% i arbejdsmarkedspladser. Vi er over 50% bare i skat, ikke? Plus der er beskatning på vores madvarer. Der er moms på vores mad, og der er alt, hvad vi foretager os. Der er der beskatning og moms og ting og sager på. Mm. Og vi må ikke få oplyst, hvad vores penge de bliver brugt til. Og man må bare sige, at vi har ikke en færre og en oplyst igen. Altså på så mange andre områder i Danmark, det er jo ikke kun indvandring, det er på så mange områder, hvor vi ikke har en færre og en oplyst og en rimelig debat. Og det har vi ikke om EU, for vi har ikke en færre debat om, hvor meget det har skadet de danske virksomheder, som producerede efter utrolig høje standarder, men hvor vi bare har set nu, at og også ikke den danske tøjproduktion og sådan noget, den er jo også forsvundet. Så sidder børn i Bangladesh og sådan noget og syrer danske t-shirts og sådan noget. Det er da heller ikke rimeligt. Så altså, tøj, som blev produceret efter meget høje standarder, hvor man passede på naturen, og hvor man garanterede de syrisker, som syede tøjet, ordentlige og hederlige lønninger og sådan noget. Altså, og så, jamen, altså, hvor meget har det ikke kostet dansk erhvervsliv, at så meget industri er forsvundet til udlandet, og så hele den her indvandring, som bare koster på så mange områder, alle de faktorer, som vi ikke tager med, ikke? Jamen, det der med, at man mangler bolig og alt muligt, det grønne forsvinder og sådan noget, altså, hold kæft, hvor har vi ikke en fair debat om, hvad EU koster på godt og ondt. Og der, det virker som om, der er ingen, der er rigtig interesseret i at tage den, men vi skal fyldes med alt muligt larm, hvis man åbner aviserne og medierne og pisser lort, som ikke hjælper os på nogen som helst måde. Og hver gang der er nogen, der brøvler, ligesom Lars Løkke,
og begynder at tale om, at vi skal føde flere børn selv, fordi så bliver vi halveret, hvilket er en kæmpe løgn. Nu påviste jeg jo, at vi er vokset med næsten 30.000 sidste år, selvom danske kvinder kun fødte 1,5 barn. Ikke? Hver gang der er nogen, der vrøvler og siger noget vrøv, så tager det jo fokus fra de vigtige emner, som vi burde have talt om. Ikke? Og der må man altså bare sige, der har Lars Løkke. Hvis man skal rose ham for noget, så er det for at være ekspert i at vrøvle og fjerne fokus fra de vigtige problemer ved at begynde at vrøvle. Ikke? Men det undrer mig bare, at vi begynder at hoppe på det. Ja. Altså, man begynder nærmest at tro alt det her med folketingsvalg og sådan nogle ting. Ja. At det er bare sådan et eller andet, du ved, vi bliver sendt ned i en stemmeurne, og så sidder der nogen, der deler de her stemmer her rundt. Fordi nu for eksempel der før valget, der talte jeg med rigtig, rigtig mange mennesker. Overalt, altså jeg kommer jo kraftedme i alle forskellige slags kredse. Og alle, der var ikke, altså jeg vil sige, ud af 100 mennesker, så var der måske 10, der ville stemme på Mette Frederiksen. Mm. Hvordan i alverden kan det så efter valget lave sådan et Danmarkskort, hvor det hele det var rødt, Mette Frederiksen. Du. Altså, jeg forstår det ikke, Lars. Altså, jeg tror virkelig, vi bliver holdt for nar. Mm. Mm. Skal vi tage nogle flere kommentarer? Der er en, der kan lide hende. Nej. Og det, hun har lavet med Lars Løkke. Hvordan fanden hun kan gå i seng med Lars Løkke, mand? Altså, ja. også, hvis vi skulle tage hele den der bølge, der kom med Mathias Tesfaye og Rasmus Stoklund, den der indvandrerkritiske bølge, alvorligt, hvordan fanden kan hun så finde på at gå i seng og bevare, altså lave en regering sammen med Lars Løkke, som hun ved står for det præcis modsatte. Det er da totalt useriøst, altså. Jeg håber, hun bliver straffet. Altså, jeg håber, vi kommer af med hende, men hun ikke har lavet lort efterhånden, mand. Hun tager jo ikke indvandring alvorligt længere, og alt det corona, hvor meget hun ødelagde, og hvor meget industri, den der måde, hun lukkede minkindustrien. Og det eneste, der sker, når hun lukker dansk minkindustri, det er jo bare, at minkproduktionen rykker til Polen eller til Kina, hvor minkene har det meget, meget dårligere. Hvis der havde siddet nogle voksne, i stedet for en der Barbara Bertelsen, hvis der havde siddet nogle voksne spindoktorer og embedsmænd, så havde du jo sagt til Mette Frederiksen, hey, hvad med at lave den danske minkproduktion økologisk? Og give danske mink et ordentligt liv med dyrevelfærd, og sådan så vi i Danmark markedsføres på, ja, danske minkpelse bliver dyrere, men vi giver dyrene et fair og et ordentligt liv, sådan så vi på den måde er garanter for en kvalitet, som er meget, meget høj, i stedet for bare at lukke et helt erhverv ned og sende minkproduktionen til Polen og til Kina, hvor de kommer til at forurene, og hvor dyrene kommer til at få det meget, meget værre. Ikke? Det er så kortsigtet og dumt, og igen krig mod de voksne, krig mod dansk erhvervsliv, som jo er fundamentet for Danmarks økonomi. Det er simpelthen en krig mod voksne, ikke? Det er enormt hjertet. Og alene det... Mange venstreorienterede, de bruger det her med, at vi har kun minkene for at slå dem ihjel, og så tage deres pels. Og det er jo synd for dyrene og alle sådan nogle ting, der... Nu har jeg selv været i minkbranchen i mange år, og jeg vil da godt medgive, at det er det rigtige, vi opfoster. Vi føder en mink, og så tager vi pelsen, når det er, at den er oppe i en vis størrelse. Men det, jeg egentlig vil frem til, det er, at nogen de kalder det for dyremishandling. Det, der er dyremishandling, det er, at når man tager til Bangladesh, og så ser de her tøjfabrikker, der bare lukker det ene kemikalie ud efter det andet ud i de her store floder, hvor vi hører tusindvis af gange fra lokale fiskere, at der er ingen fisk tilbage mere. Alle fiskene er syge, de er døde. De er ikke de her floder, fordi at de her store fabrikker, de bare lukker den ene kemikalie ud efter den anden. Det er sgu da lige så stor dyremishandling, som det er at have en minkfarm. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Og den der trøje, du køber, som er produceret i Bangladesh, eller hvor i helvede den nu er produceret henne i Asien, Østasien, hvor jeg er pisse lige glad med, hvor den er produceret henne. Altså sådan en trøje som den her, ikke også, den holder 2-3 år, max, ikke? Sådan smidt væk. Altså minkpels, altså pels generelt, det holder jo i enormt mange år. Altså. Kan vi, jeg ved ikke, om du er enig med mig, Dion, i, at hør nu her.
Konventionelt landbrug er rædselsfuldt, og dyr, sådan nogle burhøns og for den sags skyld også mink, som lever i bur, det er ganske, ganske, det er ligesom at sætte et menneske i koncentrationslejr. Det kan vi simpelthen ikke byde de dyr, som vi har fået af Gud. Men hvis man nu tilstræbte, at man gav dyr et liv, som var så tæt på det, som de havde i naturen, og gik over til økologi, og gav noget ordentligt mad, og så ved jeg godt, det ville blive lidt dyrere at producere dyr, men så havde de mindste haft et ordentligt liv, før man skar hovedet af dem og aflivede dem. Men deres liv havde været okay. Handler det ikke om, du og jeg har taget den her samtale før, jeg ved faktisk, at vi er enige, men det er ligesom for folk, der sidder og kigger med. Det handler vel om at give dyrene et ordentligt liv, og så kunne stå ved, at vi slagter dyr en gang imellem, kunne stå ved, at vi spiser noget kød, men det der med at behandle dyr af helvede til, som man gør i konventionelt landbrug, det er dyreplageri i den helt store grad. Ikke? Så hvis vi bare på alle områder netop brugte nogle af de støttekroner, vi måske brugte på venstreorienteret kunst eller et eller andet, på at subsidiere landmænd, sådan så de kunne blive økologiske, og sådan så dyr kunne få det ordentligt, så ville det jo ikke være noget problem at producere dyr til at spise, eller til at give os mælk, eller sådan noget, hvis vi bare gav dem et hæderligt liv. Ja, jeg er bare nødt til at sige, det er kapitalisme og socialisme, der er skyld i vores dyr, de har det, som de har det her i landet, fordi vi sender så meget ud, vi eksporterer så meget, at den eneste måde, vi kan eksportere den mængde kød på, for eksempel, det er ved, at vores dyre, de står på den måde, som de står, og grisene ikke har noget plads, og køerne, de bare står, og nu har de fleste køer så efterhånden været fri, eller sat på, altså ud i sådan nogle større stalder og sådan nogle ting. Men hvad hedder det? Det er jo det her, hvis nu det var, at vi lå være med at eksportere mere, end det overskud, vores landmænd, de vil have, Så vil den der udvikling jo også vende, fordi så er det behov for alle de her dyr her, og så kan det godt være, som du selv siger, så kan det godt være, at kødet det stiger en smule i pris, men vi har stadigvæk produceret det herhjemme, vi er stadigvæk sikre på, at det kød, vi får, at det er dyr, der har haft det så godt, som man overhovedet kan give det her dyr det. Altså, prøv at tænke på alle de ting, vi eksporterer eller importerer fra andre lande er, altså, er der efterhånden noget, der hedder danske æbler mere? Altså, der er nok lidt, der hedder danske æbler mere, men altså, det er rigtigt nok. Det handler også om, at jo mere vi producerer selv, jo mere bæredygtigt bliver det, fordi at så skal du ikke bruge en masse brændstof på at flyve ting ind fra Brasilien og sådan noget. Altså, jo mere vi kan producere selv, jo faktisk, jo mindre forurener vi også på grund af transporten, ikke? Så der er en kæmpe idé i det der med at spise danske æbler og danske grøntsager og sådan noget. Det er også det er jo faktisk det der, den nordiske madkultur går ud på, Noma og sådan noget. Det er også nordisk mad og sådan noget. Det er at prøve at producere bæredygtigt, og prøve at bruge lokale madvarer, ikke? Men det er, ja, det er vildt det der med, at vi skal hente så meget lort, og meget lidt af det er jo også økologisk, ikke? Altså, det kunne være så fedt. Præcis. Og selvom de skriver det økologiske, så det der har været masser, der har været ude dokumenteret, der er intet med økologi at gøre, selvom at der står det økologisk. Men altså, vi er jo nemt nok bundefang, kan man sige, ikke? Altså, når der står det økologisk, om det er fint, om der er nøglehulsmærke, om det er så fint. Og prøv at lægge mærke til, alt i tiden, alle virksomheder, de taler om, at det her, det er den grønne stil, den grønne linje, den grønne, den grønne, den grønne, den grønne. Alt det EU har, det er så grønt, så grønt, så grønt, så grønt. Men vores forurening og CO2, det stiger stadigvæk, selvom alt det er grønt. Altså, det er jo, det er vildledning, det er løgn, det er vanvittigt, mand. Fuldstændig vanvittigt. Vi skal skifte biler, altså på en bil nu om dagen, ikke også? 6-7-8 år, så bliver den bil kasseret, så skal den skrottes, og så skal der produceres en ny bil. Altså, hvorfor ikke bare lave bilen i en lidt bedre kvalitet, så den kunne holde nogle flere år? Altså, men det er jo igen det her socialisme og kapitalisme og
Og det hele, det skal bare se så skide godt ud, du ved ikke. Det er sindssygt, Lars. Det er så sindssygt. Det er det virkelig. Er der kommet flere? Ja. Er det sikkert kommet? Uwe Max skriver også, de pågældende bliver udvist. Men det medfører udelukkende, at de sidder på Kærshovedgård nogle år, og efter det vender de aldrig tilbage til det, vender de tilbage til det danske samfund uden sanktioner, og ender med at være her til evig tid. Ja, det er rigtigt. Ja. Det er jo kun, jeg har læst, at det kun er omkring de flygtninge, der kommer hertil, det er kun omkring 15%, som vender tilbage. Ikke? Ja. Så selvom de ikke har ret til at være her, og selvom de ikke får opholdstilladelse, når de ikke vil afsted, og kan, de kan for eksempel få det, der hedder et ankerbarn. Hvis de laver sig et barn herop, så bliver de pludselig beskyttet af menneskerettighedsdomstolen og sådan noget, så må de ikke udvises, heller ikke selvom de er kriminelle. Så det er rigtigt nok, hvad Uwe siger. De udvisningsdømte bliver jo ikke sendt tilbage. Og det er også noget af det, som ham der Rasmus Stocklund skriver i sin bog. Det er jo nogle af dem, han også vil sende tilbage igen, ikke? Jeg interesserer mig ret meget for Kærshovedgård. Og faktum er jo, at nogle af de udvisningsdømte, der sidder der, nogle af dem er dømt for rigtig hård voldtægt, blandt andet, ikke også? Og når de så sidder på Kærshovedgård, så begår de så to og tre voldtægter. Der er altså nogle af dem, der sidder på Kærshovedgård, de begået op imod fire voldtægter. Ikke alle, men nogle af dem har. Ikke? Og når de så har udstået deres straf, så skal det danske samfund straffes, fordi så sidder de der på Kærshovedgård, og de vil jo ikke hjem. Men de skal have de her rettigheder, der gør, at de må bevæge sig rundt i hele landet. De må jo gøre, hvad de vil. Mm. Ikke også? Altså, i 2020, tror jeg det var, eller så var det 21, det kan jeg ikke huske, der var der over 45.000 indberetninger, altså fra beboere på Kærshovedgård, der ikke har overholdt deres meldepligt, blandt andet. Ja. Og konsekvensen, den var ingenting. Mohammed Gili, han fik, det er jo øvrigt ham, der forsøgte at slå, hvad hedder han, Vesterbord. Ja, han to gange om måneden, og det ved jeg, fordi jeg har talt med personen, der har Hanne Kronborg i øvrigt også, hun fik faktisk den sidste billet. To gange om måneden, der måtte han rejse, hvorhen han ville med tog, og det var som regel til København, han tog. Mm. Frem og tilbage, det betalte staten. Jo. Du må bare sige, at det er et land, hvor man lader voldtægtsforbrydere bare gå frit rundt, hvor man ikke sender dem ud, og hvor de oven i købet kan sidde og lave nye voldtægtsforbrydere. Et land, som ikke passer på kvinder og børn, det er et land på vej i opløsningen. Det må man bare sige. Fuldstændig. Det er det. Og vi hører hele tiden om, at lad os bare lige tage, hvad der er sket i København her den sidste måned af landet, ikke? Børnelejesoldater kommer fra Sverige for at blande sig i en bandekonflikt og dræbe, så kan man så sige, okay, det er måske okay, at de kommer og dræber andre banderelaterede mennesker med udlandsk baggrund, men det var aldrig nogensinde sket, hvis den her multikultur, den ikke var, altså hvis vi havde stoppet multikulturen, ikke også, så var det her aldrig nogensinde sket. Og jeg vil faktisk også gerne lige sige en anden ting til det her med multikultur, ikke også? Fordi vi var inde på det lidt før, og her de bidrager til samfundet. De gør det ene, de gør det andet. Multikultur, det er bare så super godt. Men multikultur er jo en kæmpe løgn. Det ved jeg også, vi er fuldstændig enige om. Og jeg kan modbevise alle mennesker med det her med det samme. Fordi bag enhver multikultur, det eneste, der er bag det, det er menneskelig tragedie. Det er de mennesker, der kommer herop. De kommer aldrig nogensinde til at føle, at de hører hjemme i det her samfund. Aldrig. Og vores samfund kommer heller aldrig nogensinde til at føle, at de skal være i vores samfund. Det er sådan en... altså, hvis du spørger en med en udenlandsk baggrund, hvor kommer du fra? Og det er altså helt ude i tredje generation. Jeg har testet det her så vanvittigt mange gange. Nå, hvor kommer du fra? Altså, hvis man nu var dansk og følte sig som dansker, så man siger, jeg kommer fra Anders. Men det er ikke det, de gør. De siger, jeg kommer fra Marokko, jeg kommer fra Iran. Ikke? Altså,
allerede der, ikke også, der er det et tydeligt tegn på, at hvis man i tredje generation stadigvæk betegner sig selv som værende en, der kommer fra Iran, så du vil jo aldrig komme til at passe ind i sådan et samfund. Nå. Det er sæt med sindssygt, at folk de tror på, at multikultur det er en god idé. Det er det virkelig ikke. Nej. Ikke? Og hver eneste gang, man bare nævner en eller anden ting, som... jamen altså, racist tror det, Lars. Altså, jeg er ved at være træt af at høre på racisme. Politiet, de er så racistiske. Politiet, de er de, der... Om jeg kan heller ikke køre nogen steder uden at politi, de stopper mig, og det er fordi, jeg har mit store skæg og mit sort hår. Det kan udmærket godt være, at den person, der sidder og brokker sig over det, der aldrig nogensinde har begået noget kriminelt, men han skal ikke. Han skal ikke lade sin vrede gå ud over det danske samfund. Han skal kraftedeme lade sin vrede gå ud over dem, der var før ham. Mm. For det er dem, der er for ham, der har skabt det, som vi har i dag. Ikke også? Altså, det er fuldstændig vanvittigt, det her system. Mm. Og så må man bare sige, den der påstand, hold kæft, for har vi hørt meget om integration og multikultur i så mange år. Og igen må vi bare sige, at det er den vildeste løgn. Fordi der er ikke nogen integration og multikultur, når muslimer ikke gifter sig med danskere. Og jeg fandt lige nogle tal på TV2. TV2 har lavet en eller anden kørsel for Danmarks Statistik. Altså i anden og tredje og fjerde generation af muslimske indvandrere, kun 10%, der gifter sig med en dansker. Så hele de her løgne, vi har måttet høre om, jamen det var bare en generation eller to, så er muslimer integreret. Nej, de gifter sig stort set ikke med danskere. Og kigger man ned til de muslimske lande, vil man da også se, at hele Nordafrika og landet, hvor Paulus grundlagde kristendommen og sådan noget, er fuldstændig etnisk udrenset for de oprindelige kristne beboere, som var der før muslimerne erobrede landene. Så det er hele den her løgn om integration og multikultur. Nej, muslimer er ikke de har aldrig integreret sig ind i kristen kultur eller i hinduistisk eller buddhistisk kultur i de lande, de er kommet til. Men de har derimod enten slået de oprindelige befolkninger ihjel eller tvangsintegreret dem ind i islamisk kultur. Så det er en kæmpe, kæmpe, kæmpe stor løgn om, at de muslimske indvandrere og gæstearbejdere, vi har fået til, at de kommer til at integrere sig. Nej, det gør de ikke, og der er intet, der tyder på, at de gør det tværtimod. Og så må vi altså også sige, at det er ganske besynderligt at påstå, at nogle mennesker, som vi henter fra muslimske lande, hvor de dræber op imod 10.000 kristne om året, at de pludselig begynder at holde op med at dræbe kristne, bare fordi vi henter dem hertil, og de vil begynde at elske kristendommen og begynde at gifte sig ind i kristen kultur og bryde den tradition med at slå kristne ihjel i den helt store stil. Det er så absurd, og der er så mange løgne i det her, som er så vilde, og som vi aldrig har talt om. Og vi må bare sige, at vi har ikke en fair og en ordentlig debat om indvandring og islam, og jeg ved ikke, om vi når at få dem, inden vi bliver befolkningsudskiftet om nogle år. Men det kan vi jo selvfølgelig håbe på. Jeg vil sige en ting. Jeg synes sådan set, her de sidste års tid, ikke også, der har jeg egentlig selv haft nogle rimelig gode debatter med nogle muslimer. Ja, og det har jeg også. Ja, og det har du også oplevet. Så jeg vil sige, at jeg synes i hvert fald, at os, der har været meget vedhængende, har i hvert fald rykket. Jeg ved ikke, om vi rykket os personligt, eller hvad det er, der har rykket. Men noget har i hvert fald rykket sig en smule. Det må man sige. At vi er nået frem dertil, at vi rent faktisk godt kan have en debat om de her ting. Og noget af det, som nu mange af dem, du debatterer med, de her muslimer, du debatterer med, det er jo sådan nogle muslimer, som egentlig ikke ønsker kaos, død og ødelæggelse. Det er i hvert fald sådan, jeg har oplevet det, når du talt med mange af dem her. Ja, nu bliver jo inviteret ud måske her i lørdags for en uge siden, som viste sig, at det var måske i Heimdalsgade. Og da min anden muslimske ven, Josef, fortalte mig så, at det var en hipsuterias, måske. Så altså, det vidste jeg så ikke. Og jeg har fået en muslimsk ven, som hiver mig med rundt i moskéer, har nok en anden sympatisk, virkelig sympatisk billede af, at jeg kommer til at blive muslim og vil konvertere, hvis han bare hiver mig rundt og taler med de rigtige dygtige lærte og sådan noget. Men den moské, han fik mig ud til sidste lørdag, det var så Hipsuterias moské i København. Ikke? Og jeg skulle tale med Hamza,
Og Hamza var sådan set fint nok. Hamza var, vi gik ned, og så gik vi en tur rundt på Nørrebro, og der var sådan en følge af 6 muslimer fra moskeen og sådan noget, og der var meget til at starte med, var der sådan meget, meget, synes jeg, ja, det ved jeg ikke, misstemning eller kritisk stemning over for mig, og alt hvad jeg sagde, blev der ligesom lyttet til af den her gruppe, men de faldt mere ned. Og Hamza kommer fra Irak, og Hamza, hele Hamzas familie har været kristne i Irak, men Hamza er så konverteret til islam, og Hamza kan jeg så forstå, at tilhører nok hypsoterier, ikke? Jeg kom fra Brighton. Jeg havde været inde sammen med Donald Buss, og jeg havde drukket en del øl, så jeg fik at vide af mine muslimske venner, at jeg havde lugtet ret meget af øl under den her kultur, for han var over og sådan noget, ikke? Men i hvert fald Hamza, jeg sagde sådan nogle ting til Hamza, og talte blandt andet om de op imod 10.000 kristne, som altså ifølge tænketanken forfulgte kristne dræbes i de muslimske lande hvert år. Og der sagde Hamza nogle lidt specielle ting. Jeg kan godt mærke, at Hamza var fundamentalistisk i sin tro. Han sagde, at det bekymrede ham egentlig ikke, at islam ligesom fortrængte kristne, hvor islam kom frem, og han synes ikke, at det var noget problem. Og det synes jeg måske var lidt usmageligt, i betragtning af, at Hamzas familie jo er kristne, og langt hen ad vejen sidder nede i Irak, og nok et stykke hen ad vejen bliver tyranniseret af muslimer. Det synes jeg så var lidt usmageligt. Og så kunne jeg også mærke på Hamza, at jeg forsøgte at have en dialog omkring nogle af de ting, der står i Koranen. Og det skal man vide med muslimer. Er overbevist om, at alt, hvad der står i Koranen, kommer fra Gud. Så det er meget, meget svært. Vi talte også om de der 4 surer, hvor der står, at alkohol er godt i Koranen. Dem synes jeg er interessant at komme ind på. Dem kæmpede Hamza faktisk. Men Hamza kom med den her typiske muslimske forklaring, som jeg hører fra mange muslimer, som typisk plejer de at sige, at det passer ikke. Og så viser dem så navnet på surerne, og så kommer de så tilbage og siger typisk. Jamen, det er fordi islam har været igennem en forvandling. En gang var det tilladt at drikke alkohol, og nu er det ikke længere. Men jeg bliver nødt til at sige til alle jer muslimer, der sidder derude, at hør nu her. En gud, som siger det ingen sted i Koranen, at alkohol er godt, og som det næste sted siger, at man ikke må drikke alkohol, det er en skizofren gud. Og det er en gud, som jeg kun kan advare det kraftigste imod. Hvis gud er på den måde, så gider jeg ikke have noget med ham at gøre. Hvis jeg skal have noget at gøre med en gud, så skal det være en gud, der er så begavet, at man gerne må gå ind og tage en dialog omkring, hvad alkohol er. Hvis Gud er meget, meget begæret, det er Gud selvfølgelig, når han er fuldkommen, så må vi selvfølgelig kunne tage en snak også med muslimer om, at prøv nu at høre, alkohol en genstand er god. De gamle dage anbefalede Sundhedsstyrelsen, at man drak en genstand om året, fordi det var godt for overforkalkning og alt muligt andet. Hvis man drikker 10 genstande, så kan man blive alkoholiker, og så er det dårligt. Men vi bliver nødt til at have en debat også omkring, hvad alkohol er, hvad det gør ved kroppen, og hvordan det for eksempel forholder sig med alkohol i forhold til mange af de stoffer, og meget af det hash, som utrolig mange unge muslimske drenge, blandt andet i indvandrerbandemiljøet, tager, blandt andet fordi de ikke må tage alkohol, som er meget, meget værre. Jeg har arbejdet på afdeling O, den lukkede afdeling, og der fik jeg videre 9 ud af 10 indlæggelser, startede med et hashmisbrug. Hashbyer og stoffer bliver i kroppen i op til 30 dage. Nogle kan klare det, men nogle er så svage, at første gang de ryger hash, ryger de ind med en hashpsykose, og de kan blive skizofrene resten af deres liv og kommer aldrig ud af det. Så hvor vil jeg gerne have, at vi tog en snak med alle muslimer, der sidder derude, og som bare siger, det står i Koranen, man ikke må drikke alkohol, så ryger vi noget hash og tager nogle stoffer i stedet for. Må vi? Fordi I bruger ikke den intelligens, I har fået af Gud. I har fået en intelligens af Gud, og hvis den intelligens fortæller jer, at det faktisk er meget sundt at drikke et glas alkohol, det er klart, ligesom du ikke skal spise 10 burger, og så bliver du fed og dør, så skal du heller ikke drikke 10 glas vin efter hinanden. Alting skal drikkes med måde. Men når der nu står i Koranen 4 steder, at alkohol er godt, altså 4 steder, som priser alkohol, som priser vinmarker og vinstokker og alt muligt andet, forhold jer nu til det med den begavelse, som vi har fået af Gud, og begynd nu at stille spørgsmålstegn ved, tror I virkelig på, at alt, hvad der står i Koranen, er Guds ord? For det er det naturligvis ikke. Når der står noget i Koranen om,
at alkohol er godt, og noget om, at alkohol er dårligt, så kan det jo ikke være Guds ord, det der står i Koranen, fordi så er Gud jo skizofren. Så begynd nu at gå ind og bruge den intelligens, I har fået af Gud til at stille spørgsmålstegn, og ved alt det underlige, alt det der står med, at man, når man finder vantro, skal man dræbe dem, og man skal skære deres arme af i modsat side, og du må ikke være ven med en vantro. Tænk jer nu om, det har jo ikke noget med Gud at gøre. Gud, en kærlig Gud, vil jo aldrig begynde at sige, at man skal ud og slå vantro ihjel, bare fordi det ikke køber ind på ens religion. Det har intet med Gud at gøre. Så alle de muslimer, som tror på det der, jeg bliver nødt til at sige til jer, I er dumme. Og Hamza, du tog godt imod mig ude i moskeen på Heimdalsgade, og tak for det, og der blev passet på mig og sådan noget. Og tak for det. Og du forsøgte at vise mig respekt, men alle jer, der tror på, at Gud virkelig siger, at vi skal stå vantro ihjel. Jeg bliver også nødt til at sige, at I fornærmer Gud. I fornærmer Gud, I pisser Gud af, for I laver nogle billeder af Gud, som intet har med Gud at gøre. Så I bliver nødt til at tage jer sammen, og så bliver I nødt til at gå ind i en dialog omkring Koranen, og ligesom vi i kristendommen har 500 års tradition for at stille spørgsmålstegn ved alt, hvad der står i Bibelen. Hele Bibelen er blevet underlagt forskning, og jeg har selv studeret teologi, så jeg ved, hvor kritisk man er gået til Bibelen. Og det skal en religion kunne tåle, og det skal Koranen også kunne tåle. Så alle jer, der ikke gider det, jeg bliver nødt til at sige, at I er lidt dumme. Og for at hjælpe jer, fordi jeg godt kan lide jer, nu er jeg blevet inviteret ud i moskéer, og tak for det, men for at hjælpe jer, bliver jeg også nødt til at opføre i næste uge et koranafbrændingsstykke, hvor jeg hjælper jer til at forstå alle de, en indførsel i, hvem Gud i virkeligheden er. Vi bliver nødt til at stille spørgsmålstegn ved alt det, som er røv, og som er selvmodsigende i Koranen, som intet har med Gud at gøre. Så for at hjælpe jer, fordi jeg godt kan lide jer, fordi jeg godt kan lide dig, Hamza, så kommer jeg til at lave et koranafbrændingsskuespil, hvor jeg netop tager fat i den her usmagelige muslimske kvindeundertrykkelse, sura 2, vers 223, som er en opfordring til voldtægt af kvinder, og som intet har med Gud at gøre. For det skal muslimer lære. De skal lære, at kvinder er ukrænkelige seksuelt. Jeg elsker islam for at sætte kvinder på plads. Det gør jeg. Men vi skal også vide, at kvindens seksualitet er ukrænkelig, og kvinden må selv bestemme, hvem det er, hun gifter sig med. Og kvinden må selv bestemme, hvem det er, hun har sex med. Så hele de der muslimer, som tager den så langt, begynder at sexkrænke kvinder og dominere den på en forkert måde, på en voldtægtsagtig måde, de har intet med Gud at gøre, tværtimod. Så derfor kommer jeg til at lave nogle koranopbrændingsskuespil, hvor jeg hjælper muslimer på en kærlig måde, hjælper dem til at forstå, at de bliver nødt til at forlade den der fuldstændig hjernedøde opfattelse af, at Koranen er Guds ord. Nej, det er det ikke. Begynd at bruge den hjerne, I har fået af Gud, til at forholde jer til det, der står i Koranen. I stedet for bare at sidde og lave sådan noget udenadslære, og bare sidde og læse og læse og læse, uden at forholde jer til det, som står i Koranen med den hjerne, I har fået af Gud. Altså noget, der er lige et par ting i det her, fordi det her med kvinders rettigheder, det er jo fuldstændig, det er fuldstændig korrekt, at kvinder har jo ganske få rettigheder. Blandt andet er en af dem, når manden han skal formane sin kvinde, når ikke hun gør, som han beder hende om, skal hun lukkes ind på et værelse, og her kommer hendes rettighed. Hendes rettighed er, at hun skal selvfølgelig have mad og rent tøj. Mm. Ja. Det er jo en kvinderettighed, det kan du godt stå, ikke? Så skal man tage hende ind på værelse i 30 dage, det er helt i orden. Bare for mad og rent tøj, så har hun rettighed. En anden ting, jeg også synes, der er sådan lidt interessant ved det der, det er, at jeg har hørt flere muslimer, og jeg tror faktisk også, jeg har set det på nogle af dine demonstrationer, at folk de står og siger, at det er Guds ord, der står i Koranen, fordi Mohammed, han kunne jo ikke skrive eller læse, så hvordan i alverden skulle han kunne nedskrive det, der står? Men det var jo, fordi han havde nogen... Når han fik de der psykoser der, hvor han fik de der underlige tanker, som står i Koranen, så løb han jo over til en anden ind og sagde, at du skal stå det. Det er der, du skal skrive ned. Altså, hvis nu Allah, han fandtes, og det gør han jo ikke, fordi eller så er universet jo ikke startet med en eksplosion. Ej, det var sjovt. Men hvis nu han fandtes, så altså, hvis nu, at der var den her Gud, som de mener,
så havde han jo selvfølgelig også sørget for, at budbringeren han ville kunne læse og skrive, så han kunne skrive de her ting ned. Budbringeren i det her tilfælde, Mohammed, ved jo i virkeligheden heller ikke, om den person, som skrev det ned, så skrev det, som Mohammed han bad dem om at skrive. Man må sige, det har nogle, altså når man laver en religion, så har det nogle fordele, at man der hæver sig selv op på et niveau, som man også kan læse og skrive, ikke? Og det at Mohammed ikke gad at lære sig selv at læse og skrive, men godt gad at plyndre karavaner og tage en masse sexslaver, for det gjorde han. Vi ved, at han tog sexslaver. Vi bliver også nødt til at have en samtale om, hvor vi respekterer Gud og har en samtale om, hvilke fejl Mohammed havde. Og det der med at plyndre i det hele taget, det er så usmageligt, og det er andet med Gud at gøre, og det at plyndre, han plyndrede også sin egne, han plyndrede også, da han boede i Medina, plyndrede han jo også karavaner fra Mekka i meget, meget stor stil. Han tyranniserede de andre arabere, der boede i Mekka, på ganske, ganske usmagelig vis, og han havde det jo med, altså det der med at gifte sig med 13 forskellige koner, eller hvor meget det er, når man kalder sig Guds profet, det er meget ugudeligt, og der må vi nødt til at sige, vi bliver nødt til alle muslimer, hvis I tager Gud alvorligt. Jeg siger ikke, at Muhammed, han ikke er en profet, men jeg siger, at han er også en profet med nogle meget, meget uheldige sider, som vi skal lade være med at forgude, men som vi skal kunne tale om. Det der med at være besat af sin seksualitet, det er ikke særlig fint. Og der har Muhammed haft nogle, hvad kan man sige, nogle meget, meget uheldige sider, hvor han ikke har kunne styre sig. Det der med at tage sexslaver, og det med at gifte sig med en masse kvinder, det har ikke noget med Gud at gøre. Det bliver jeg nødt til at sige. Så jeg har ikke noget imod, at muslimer har Muhammed som profet, men jeg har noget imod, at vi ikke må tale om Muhammeds, hvad kan man sige, svigtende i hans personlighed, bristerne i hans personlighed. For det er brister, både at plyndre og røve, og voldtage kvinder og tage sexslaver. Det er eddermame nogle brister, som er meget, meget langt fra Gud. Så der bliver jeg nødt til at tage sammen, muslimer, alle muslimer, der bor i Danmark. Hvis I tager Gud alvorligt, jeg vil sige, så længe I ikke gider at forholde sig med islams svagheder, så er I ugudelige. Det bliver jeg nødt til at sige til jer. Så er I ugudelige. I må tage jer sammen, så må I melde jer ind i den samme selvkritiske proces, som kristendommen har været i, lige siden Luther begyndte, lige siden reformationen startede, og som også blev meget mere eksponeret i oplysningstiden og sådan noget, hvor man virkelig, virkelig, virkelig har talt kritisk om alt i Bibelen. Ikke? Jeg er jo selv blevet undervist i, hvordan at man anslår, at kun cirka halvdelen af Paulus' breve er skrevet af Paulus, og hvordan at, fordi det kan ikke lade sig gøre med syntaks og sætningsopbygning, at den mand har skrevet den anden halvdel. Og på den måde lærer man jo, at Bibelen ikke kan være Guds ord. På samme måde har jeg lært, at Johannes evangeliet, den apostel, der har skrevet Johannes evangeliet, ikke kan være den samme, der har skrevet Apokalypsen, for de er simpelthen så forskellige. Og det er jo sundt, en religion skal jo kunne holde til, at vi kan gøre den kritisk i sømmene. Og der må man sige, der er muslimer udfordret ved ikke at lade videnskaben, sande videnskaben, og det kan man jo bare se på, hvordan det producerende erhvervsliv er fraværende i de muslimske lande. Det er jo fordi, at når man ikke tillader videnskab, forskning, at tilgå sin religion, og man lukker noget nede, vedtager noget af nogle sandheder, men som man ikke forstår. Man forstår det ikke, og sådan noget, det der med, at hvorfor skal vi egentlig slå nogle vantro ihjel, når det egentlig er meget flinke, og sådan noget. Men man gør det alligevel, fordi det står i en bog. Så lukker man det frie ord, forskningen, sandheden nede, og så får man ikke alle de der producerende erhvervsliv, som er en forudsætning for velfærden, og så er det, at man begynder at flygte hertil i de kristne lande, hvor vi har den her frie debat om religion. Man vil gerne have vores penge, som er afkastet af fri debat om religion, men man vil ikke have den frie debat om religion, hvad angår islam, og det er med dobbeltmoral. Så muslimer er udfordret på det der område, men jeg respekterer 100%, at muslimer har et billede af kvinden, hvor svage hønkvinder skal sættes på plads. Den der kristne selvmordsmission, vi er på med at akademisere og kaste fubkarriere efter helt, helt, helt svage hønkvinder, det er vores undergang. Og det er, der er det, vi ser nu, at islam vender frem. Og de her hønkvinder, de skal vide, at uanset hvor islamforelsket, hvor meget fubkarriere de laver på at være islamforelsket, så vil de den dag muslimer tage over blive sat fuldstændig på plads. Og alt fubkarriere vil blive pillet fra dem, og alle FUB-akademikere, som Johanne Schmidt-Nielsen, som ellers har gjort en meget, meget FUB-karriere på at være islamforelsket. Hun vil blive pillet ned og blive sat på plads. Og respekt til islam for det. Men kan vi dog ikke gøre det på en anden måde? Kan vi dog ikke nå selv at sætte vores kvinder på plads, inden de høn
alle akademiserede hønkvinder, de når at ødelægge Danmark. Jeg har et håb om det, Dion, at vi selv kan ordne tingene, inden islam gør det for os. Altså noget af det, jeg synes, der er nok er noget, altså hvis vi skal tale om noget kvindeundertrykkelse og sådan nogle ting, ikke? Så synes jeg rent faktisk, det er vanvittigt kvindeundertrykkende, at vi taler kvindekvoter, når vi taler om erhvervslivet for eksempel, ikke også? At der er kvindekvoter. Altså, what the fuck? Det er fornærmelse af begavede kvinder, ikke? Kæmpe disrespekt af begavede kvinder. Hold kæft. Ja. Det er det virkelig. Det er, jeg synes, det er så sygt, som noget det kan være. Så på det punkt der. Men jeg synes også, Lars, at når vi snakker om det her med, tag nu for eksempel ham der fra den sorte svane, hvad var han hed? Farhat? En sundhed. Ja. Vanvittig flink fyr. I samme ombæring med, at han skulle på pilgrimsrejse, så skulle han også lige ned og likvidere en person. Og jeg synes faktisk, det er et godt eksempel på det her med, at nogle af de der muslimer, vi taler med, som er meget lærte, som siger, at det her er intet med islam at gøre. Og så spørger man så lidt ind til dem, hvad har det så noget med at gøre? Og det er i hvert fald aldrig nogensinde været muslimer, og de bliver aldrig nogensinde muslimer. Men som du også selv siger, Lars, når du taler med folk, ikke? De kalder sig stadigvæk muslimer. De påstår stadigvæk, at de er muslimer, og de er gode muslimer. Hvis bare at de beder om tilgivelse, så er alt jo godt igen. Ja, ja. Og den debat, den synes jeg faktisk, at den snart skal hives noget mere op, fordi er de muslimer, eller ikke muslimer? Han tog også på pilgrimsrejse imellem de der likvideringer. Jamen det siger, altså, så er han lige nær at likvidere en person, og så skal han på pilgrimsrejse. Hvis I tror, I muslimer, at I, når I har den der totale dobbeltmoral, hvor I det ene øjeblik laver en likvidering, laver noget bandekriminalitet, og det næste øjeblik står I måske og ryger, eller det næste øjeblik står og beder til Allah for tilgivelse og alt muligt andet. Det er en dobbeltmoral, som er så vild, og et dobbeltliv, som intet har med Gud at gøre. Hvis man tror på Gud, så forsøger man selvfølgelig at leve et liv, som er nogenlunde sådan her, hvor man ikke laver sådan nogle udsving, og bare lige tror, man kan komme tilbage og lige bede til Allah 5 gange, og så bliver det tilgivet, at man har lavet noget bandekriminalitet, og slået nogen ihjel, og smuglet stoffer og alt muligt andet. Prøv lige at høre, hvis man er, der er masser, og det taler også med min gode ven, Josef, min muslimske ven Josef, om. Du får al min ros, Josef. For du har jo et moralsk, etisk regelsæt inde i dit hoved, og behøver ikke have noget at vide. Som jeg siger, islam har mere brug for dig, end du har for islam. For du kan godt finde ud af selv at navigere det danske samfund, fordi du har din eget moralkodex. Sådan nogle muslimer som Josef savner jeg, begynder at tage ansvar og også tage et opgør med alle sådan nogle farhat-typer, som ødelægger alt for alle andre. For jeg ved, at sådan nogle som Josef er bange for at blive kaldt præmieperkere. De er bange for at blive kaldt forrædere, som er for danskervenlige. De er bange for at blive skyldt, at de har for mange danske venner. Men der bliver vi nødt til at bede alle de muslimer, som faktisk har ordentlige værdier, om at tage ansvar. Vi bliver nødt til at bede dem om at tage et opgør med alle forbryderne og alle de bandemedlemmer, som kommer ind i moskeen og stadigvæk lugter hash og har været ude og lave en masse kriminalitet og bare lige skal bede 5 gange, fordi jeg skal jo lige have tilgivelse, sådan så jeg kan ud og lave noget nyt kriminalitet med god samvittighed. Begynder at sige, ved du hvad, vi gider egentlig ikke at have jer ind i vores moské, for det er lort, det I laver. Og begynder at lægge afstand til de der værste ballademager og tyranner og kriminalitets, voldtægtsforbrud og alt muligt andet. Fordi at så længe I ikke tager det opgør internt i islam, så gør I ikke nogen tjenester. Så det savner jeg, Dion, at de gode muslimer, dem med værdierne i orden, de begynder at tage ansvar. Enig. Altså enig, fordi jeg synes jo selv, at kristne, de tager pænt stort ansvar, når det er, at vi oplever nogle ting, også specielt med andre kristne. Altså, der er det lidt ligesom om, at laver de noget lorten, så får de altså også de der straffe, der de skal have. Ja. Og det er en ny menneske, man har lyst til at omgås bagefter overhovedet. Men tag nu bare, hvad hedder det, Omar el-Hussein, ikke også? Der kom 800 mennesker til hans begravelse, til martyrens begravelse. Man puttede ham på en piedestal, hvor han var en martyr, ikke også? For det der terrorangreb. Og det synes jeg, vi oplever ret tit med de her terrorister her, de bliver til sådan nogle martyrer, ikke også? Det vil jo så sige,
at jamen, det er vanvittigt, Lars. Altså, det er jo fuldstændig sindssygt. Og jeg ved også godt, det ligger 10, 11 og 12 år tilbage efterhånden, ikke også? Men det er jo heller, altså, det er jo ikke et enestående tilfælde, det her med, at de bliver gjort til martyrer, vel? Der var det i sidste måned, hvor der var en udlænding med islamisk baggrund, som slog, var det to, fanden var to mennesker, eller var det en hel familie, han slog ihjel i sin bil. Ikke? Og alle sammen, de var ude og sige, at himlen har fået en ny bror, og havde det hele, det var ikke et ord om, at han var en hjernedød idiot, der ikke kunne finde ud af at følge færdselsreglerne. Altså, det skulle ikke tales om. Men himlen havde fået en ny bror, og jeg brækker mig kraftigt med Lars af de der mennesker, der gør jeg virkelig. Altså, jeg må også sige til... Og hvordan hænger det sammen? Hvis man har slået mennesker ihjel med vilje, nu er det jo rent faktisk sådan, at hvis man gør det ifølge islam, slår mennesker ihjel med vilje, så vil du blive straffet af Gud. Hvordan kan, og det er jo det, vi hører fra de mennesker, som sidder og siger, at nu har himlen fået en ny bror. Det er jo så dobbeltmoralsk. Det er jo så sygt og hjernedødt, at det er virkelig til at kaste op over, mand. I den grad. Ja. Det er det virkelig. Ja. Men jeg synes også, at når vi taler om de der mennesker, der er nogen, de vil altid ligegyldigt, hvad vi siger, eller så vil de være sure på os. Ja, selvfølgelig. Ja. Og ligegyldigt hvor meget fakta, og altså, du kan ikke komme med dokumentation nok. De vil altid have en eller anden, jamen det er sat op af nogle, det er sionister, der har lavet det der, du ved ikke, altså. Det er ligegyldigt, hvad fuck i helvede, så er det noget med sionisme at gøre, eller marxisme, eller sådan et eller andet, ikke også? Jeg vil sige, jeg tror min grænse går, fordi jeg har også, der ligger også en video inde på min kanal, med, hvor jeg taler med Bo, som også tror, at alting, hvad der står i Bibelen, er rigtigt. De folk, som tror, at der er nogle ord i en bog, er 100% Guds ord, der går nok en grænse ved, hvor meget fornuftig samtale du kan have med dem. Og der må vi bare sige, antallet af kristne, som tror på, at alt, hvad der står i Bibelen, er Guds ord, er ikke så højt efterhånden. Sådan var det ikke for 500 år siden, der troede alle på, at alt, hvad der stod i Bibelen, var Guds ord, men det er med Luther og alle mulige andre oplysningsfilosofer og sådan noget, så har vi fået rykket ved den grænse. Og det skal perfekt Gud, fuldkommen Gud, naturligvis kunne tåle. Selvfølgelig skal vi kunne tale om vrøvl. Hvis Gud har sagt noget vrøvl, skal vi da kunne tale om det, fordi Gud må jo også have meget humor og selvironi og alt muligt andet. Og der må man bare sige, at der har muslimer et efterslæb på en eller anden måde. Der er alt for mange muslimer, som er overbevist om, at det, der står i Koranen, er Guds ord. Og det skal vi rykke ved. Og det skal vi simpelthen rykke med oplysning og debat, og ved at kaste dødsure og voldtægtsure og alkoholsure i hovedet på dem, og få dem til at forholde sig til det på et plan, hvor man ikke bare sniksnakker sig ud af problemerne. Ikke? Så der har vi et oplysningsarbejde, som vi naturligvis ved, at Lars Løkke og resten af den akademiserede overklasse ikke vil hjælpe os med. Så det er jo sådan nogen som os, der må gøre det. Men i hvert fald, jeg siger tak for invitationerne til de der moskébesøg, jeg er blevet inviteret ud. Og tak for, at der er en muslimsk interesse i at tale med folk som os. Og det handler måske også om, Dion, at vi rent faktisk tager muslimer alvorligt. Vi mødes med dem i øjenhøjde, og vi sidder ikke som en anden Lars Løkke, der bare skal bruge muslimer til at udføre noget arbejdskraft på bunden af samfundet, og så derudover har han ikke en kontaktflade med nogen som helst af dem. Jo, de mest akademiserede af dem gider han måske at tale lidt med, men vi kan være helt sikre på, at Lars Løkke, han ikke gider at tale med muslimer om islam ude i en eller anden moské, for det der er jo ikke rigtig karriere. Jo, hvis der er en hel masse kamera på, og hvis han får meget mediesæd ud af det, men så kan han måske lige bruge en time, men så kommer han der heller aldrig mere. Eller sådan fungerer hans verden, og sådan fungerer den også for utrolig mange andre. For os, der rent faktisk tager livet alvorligt, og også tager muslimers situation alvorligt. Det er jo ikke fordi, at jeg ønsker projekt muslimsk indvandring, fordi jeg er den opfattelse, at muslimer, også som min ven Josef, der er velfungerende, kommer fra en muslimsk familie, som arbejder, og der er ingen tvivl om, Josef giver, han kommer til at give samlet overskud til Danmark, men man ved bare aldrig, hvilke børn Josef får. Og på et eller andet tidspunkt, så er det der ekstremistiske islam, så kører showet igen.
hvis Josef børn begynder at ryge has og komme i fængsel og møde en eller anden fængselsimam. Ikke? Så derfor, jeg synes ikke, muslimer skal være her. Men når de er her, så bliver vi jo også nødt til at forholde os til islam og forholde os til møde imellem islam og kristendommen og også tale med dem og interessere os for muslimsk kvindeundertrykkelse og alt muligt andet. Og det kan jo ikke undre nogen, at toppen af samfundet, og vi aldrig ser dokumentarer fra TV2 og DR og avisartikler, som går ud og afdækker muslimsk kvindeundertrykkelse og den manglende integration af muslimske børn og alle de muslimer, som ikke må have en dansk kæreste. Det kommer der intet af, for der er en arrogance, en afstumpet arrogance fra det, man kunne kalde karriere Danmark, den herskende klasse, vendt mod muslimer. De er pisse ligeglade. Muslimer er bare noget arbejdskraft, som derudover skal holde deres kæft og lade være med at lave kriminalitet, og derudover gider vi ikke at interessere os for islam på nogen som helst måde. Så der er, ligesom med resten af virkelighedens Danmark, er der et kæmpe spænd fra det her toppen af samfundet og til virkeligheden. Ikke? Og sådan er det jo også med muslimer. Men så nogen som du og jeg jo tager samtalen, Dion. Og tage de kampe, der nu engang er. Ikke? Og en af de kampe, jeg mener, der er, det er at få muslimer til at forholde sig til den fuldstændig vanvittige påstand om, at Koranen er Guds ord. Lad nu være med at nar, jeg sendt, mand. Lad nu være med, altså prøv lige at høre, svinekød. Lad os også tage den løgn om, at svinekød skulle være forbudt af Gud. Svinekød, de har når mig startede med at tale om det her. Svinekød, CO2-forurener cirka en tredjedel af, hvad oksekød og lammekød gør. Fordi der kun skal 3 kilo vegetabilsk foder til at lave 1 kilo svinekød, ikke? Og der skal 8 kilo til at lave 1 kilo oksekød. Så tror vi virkelig på, at en Gud, perfekt Gud, som naturligvis interesserer sig for global opvarmning og alt muligt andet, han vil have os til at spise et produkt, som CO2-forurener kun en tredjedel af, hvad lam og hvad okse gør. Nej, en fuldkommen Gud interesserer sig naturligvis for dyrevelfærd. Og for at vi ikke mishandler dyr. Så det, hvor hvis vi kunne få flyttet muslimers aversion mod svinekød over til at begynde at købe økologi og begynde at interessere sig for dyrevelfærd og behandle dyr med respekt og sådan noget, så får vi flyttet muslimer over, hvor Gud er. Ikke? Så der er bare nogle kampe med islam, hvor den mest hjernedøde del af islam, blandt andet aversion mod alkohol og grisekød, som intet har med en begavet Gud at gøre, hvor vi så må tage de kampe med muslimer. Men sådan er det jo, Dion. Vi ved jo, hvordan den herskende klasse, hvad de er i gang i. De er i gang med at tale karriere om, at vi skal føde flere børn og alt muligt andet. Og de har bare meldt sig ud af virkeligheden. De lever i en anden virkelighed. Fuldstændig. Det gør de sgu. Men det der er faktisk lidt interessant, det der med, at nu snakker vi svinekød, oksekød, og lammekød, og kyllingekød og sådan noget, fordi det er det, vi sådan, altså det er det, vi kalder for vores normale kost, ikke at fisk og sådan nogle ting, ikke? Oh. Men altså, det er jo lidt sjovt, det der med, at nogle lande, der spiser de hunde, ikke? Og alt muligt andet, altså, der spiser man det, man har, altså tæring for næring, og det synes vi her, det er ganske forkert at spise en hund, men det er jo fordi, det er jo fordi, at vi har dem som vores venner, de her hunde, også, ikke? Det er sådan lidt, den er faktisk sådan lidt sjov, den der diskussion, der totalt det der med, hvad man spiser. Totalt dobbeltmoralsk. Hvorfor altså, fanden vil man ikke spise en hund, og hvad skulle, altså gå ud og af en hest, eller hvad hedder det, tage sådan en ko, det er verdens sødeste dyr, mand. Eller en tamme grise, eller tamme fugle, tamme ænder og høns. Det er de mest kælende dyr. Du kan finde sådan nogle videoer på internettet, hvor en hane løber hen til sin ejer, og bare læner hovedet ind og væls. Ja. Så det der, jamen det er så overfladisk, det der med, men ikke må spise hunde. Det er sådan, det er skruet sammen, ikke også? Nej, vi er for fint til, vi simpelthen, altså, jeg tror faktisk, Lars, at hvis du slagtede din hund og spiste den, så tror jeg kraftedeme, du blev straffet for det her i landet. Sikkert. Det tror jeg fandme, du ville, ikke? Altså, sikkert. Altså ikke fordi jeg så har specielt bare lyst til at spise en hund, det har jeg rigtigt, men nu har jeg heller aldrig smagt hund. Jeg ved ikke engang, hvordan det smager. Det kan være, det smager skide godt, Lars. Ja. Og hvis vi bare sådan kigger lidt på, lad os bare tage Nikolaj Kirk og så Jørgen Skovbo. Ikke? Okay. Altså, nogle af de der ting, der de tager ud og spiser, det er jo noget af det, som vi andre vi sådan siger, ah okay, det der, det skal vi forsætte om, at der er blikspise noget af.
Men, ja. Men det viser sig jo, at de synes, det smager godt hver gang. Altså, de få gange, hvor de har lavet et dyr, som de ikke har kunne spise, det æder med at få, ikke? Og det har været helt en mus, ikke? De sidder og pilset og spist og alle sådan nogle ting, ikke? Altså, vi er lidt for forkælet. Det må man sgu sige. Total. Og det er så rådent, det der med, at vores hunde gider vi godt og bekymre os om, fordi vi har haft en hund som et kæledyr. Ja. Men du kan faktisk også have, du kan også have en fugl som et kæledyr. Betyder det så også, at vi aldrig må spise kylling mere og sådan noget? Det er så overfladisk, men det viser bare, at vi er latterlige følelses hundemennesker, som i bund og grund er pisse ligeglade med dyr, bortset fra lige de hunde, vi har haft og sådan noget, for det kan vi forholde os til. Ellers er vi psykopatisk ligeglade med dyr, ikke? Det er bundrådent. Ja. Så jeg siger ikke, at vi, prøv lige at høre, i kristendommen og de kulturkristne lande, er der også en dobbeltmoral og en rådenskab, og så bekymrer vi os lige for hunde, og resten af dyrene bekymrer vi os ikke for. Så jeg siger ikke, prøv lige at høre, muslimer, jeg siger ikke, at vi her i kristendommen og i de kristne lande ikke også har en hel masse dobbeltmoral og lider af et usmageligt karrierespøgelse og en afstumpethed, og vi bagtaler hinanden enormt meget. Det er også enormt meget galt med kristendommen, men det synes jeg også, at både Dion og mig i talsætter rigtig, rigtig meget. Vi kritiserer da vores eget samfund helt, helt vildt meget, og den der dobbeltmoral og den der enorme arrogance med, at alle vil sidde oppe i toppen og have en fin karriere, og som man måske ikke har på samme måde i islam. Vel? Islam er det typisk fint, hvis du er skolehæst. Ekstreme kristne, de er ikke et hak bedre end ekstreme muslimer. Nej. Altså det, ja, jeg har fået mange trusler, fordi at jeg har forsøgt at putte noget sund debat og nogle facts i hovedet på nogle af de her kristne her. Ja. Jeg vil bare lige sige, at de helt ekstreme kristne, de er altså lige så uduelige at diskutere med og have debatter med som muslimerne. Altså de her ekstreme muslimer, det er de virkelig. Ja. Og så synes jeg faktisk også, og det er næsten noget af det, jeg synes, der er det aller værste ved det, Lars, det er den der, de er meget hundelige, altså de her ekstremt kristne, altså de vil så gerne, du ved, udgive sig for at være et godt menneske, men når man så kommer lidt uden... Det er så forlorent og rådent, mand. Og der må man bare sige, der meget kan man sige om muslimer, og meget naive de er, men de er sgu da ikke lige så forrådende og forlorende, mand, som alle de danskere, der sidder der og vil være gode, men er pisse ligeglade. Så Johanne Schmidt-Nielsen, hun er så god, men hun er så kynisk ligeglad med den overbefolkning, som bare truer ulandene på sigt. I bund og grund er hun gør sådan her til folk i udlandene, for hun er ligeglad med den allerstørste trussel mod dem. Det er jo så dobbeltmoralsk og råden, som det overhovedet kan være, ikke? Fuldstændig. Hvad skal vi lige tage flere beskeder her? Ja, lad os gøre det. Jeg ved ikke, kan du læse, hvad der står? Sofo skriver, at Jonas Christoffersen var advokat for Vivian Alessandro. Det var jeg faktisk ikke klar over, men det har han åbenbart været. Så skriver Mondberg, kys skønne drenge, og vi kan sige til dig, Mondberg, vi elsker også dig. Du er en rigtig det er min gode kammerat, faktisk. Ja, jeg ved det godt, og han skal åbenbart snart i sommerhus, og til det med det. Vi skal alle sammen i sommerhus, mig og ham. Vi skal snart i sommerhus, men tillykke med det, og god tur. Tak. Og så skriver Sofus, nybyggeri har åbenbart, det var, vi taler om estimeret levetid, nybyggeri har en estimeret 30 års levetid. Ja, det er nok meget økonomi i, hvis man tænker langsigtet. Det er virkelig nogle ting at tænke over der. Jeg vil bare lige sige en ting, at yderskallen på den bygning, jeg bor i, den er fra 1800-tallet. Hvad siger du? Altså, yderskallen på den bygning, jeg bor i, den er fra 1800-tallet. Ja. Så det er jo det er virkelig grønt, nybyg. Det kan holde i 30 år. Det er virkelig grønt. Ja. Godt. Ja. TikTok, kører der 24/7 reklamer for indvandring til Danmark i tredje verdens lande, big business. Ja, det undrer mig ikke. Ja.
Og der kan man også bare sige, hvis vi var muslimer eller kristne fra Eritrea, som gerne ville op til Danmark og møde nogle søde danske kvinder, og måske ikke rigtig gad datingreglerne, men havde vores egen måde at gøre det der på, så var det da også fristende at komme herop. Men vi må bare sige, vi er ikke pas der. Og over nu er der over 100 millioner flygtninge rundt omkring, og Danmark kan bare ikke have dem. Og vi gør jo bedst ved at hjælpe folk nede i nærområdet. Det har vi også talt mange, der Dina og mig har også talt mange gange om, at 100 kroner der, eller de penge, man bruger på at hjælpe en flygtning herop, kan man hjælpe mindst 100. Og det var familier. Det er 100 familier. 100 familier, ja. Nede i nærområdet. Ja. Ja, var det 200 familier? Det er 200 familier, ja, det er 200 og familier. Familier. Det er farmor og børn. Det er 800 mennesker, vi kan hjælpe. Vi hjælper bare én. Ja, det er op til en faktor 1000. Op til en faktor 1000. Så ja. Hele den her, igen, det er endnu en af venstrefløjens løgne, om at vi hjælper folk ved at komme hertil. Nej, I løgner. I er ligeglade med flygtningen, for der er op til 999, som bliver snydt nede i nærområdet, og som ikke får nogen hjælp, fordi vi tager en person og velfærdsforgylde herop, og pusher jeres glorie, og så laver flugkarriere på det. I er pisse ligeglade med flygtningen på venstrefløjen. For og så er der ikke... en helt anden, meget, meget vigtig ting at så sige til det her. De mennesker... Ja. Der kommer herop, det er altså mennesker med stort overskud, Lars. Ja. Det er mennesker, der har en eller anden form for en kapital, de kan rejse op igennem. Det er mennesker, der er psykisk stærke, det vil sige dem, der er tilbage dernede. Det er alle de her svage. Enig. Altså, hvordan skal det land nogensinde kunne blive bedre? Enig. Forfærdeligt. Venstrefløjen igen, deres løgne, og at der ikke er flere, der angriber venstrefløjens påstand om, at de hjælper flygtninge, og ved dem det godt, og højrefløjen er onde. Nej, de er I meget onde på venstrefløjen, for ja. I fordeler ikke ressourcerne rigtigt. I fordeler dem meget, meget uretfærdigt, og I snyder simpelthen så mange mennesker nede i nærområdet for den hjælp. Blandt andet, som Dian siger, de ressourcesvage møder, der ikke kan tage turen op igennem Europa, fordi det kun er de stærkeste unge mænd, der ligesom kan klare den tur der. Ikke? Det er bund. Venstrefløjens ligegladhed med flygtninge er usmagelig. Usmagelig. Nå, men lad os tage et par kommentarer mere. Sofo skriver, fri bevægelighed af arbejdskraften blev ikke indført på demokratisk vis, men omnipotent af dommerne i EF-domstolen, som er udnævnt og ikke valgt. Ja. Den der arbejdskraftens fri bevægelighed, hold kæft, mand, hvor har den bare medført meget kaos og problemer og kostet Danmark. Jeg gad godt at se nogle virkelig ordentlige økonomiske opgørelser over, hvor meget den der arbejdskraftens fri bevægelighed faktisk har kostet Danmark. På godt og ondt, tage alle faktorer med. Det kunne være sjovt, ikke? Jo, helt sikkert. Det var Sofus. Demokratiet er illusion, da det er blevet undergravet af valgloven. I grundloven er politiske partier ikke nævnt, men politikere er valgt for de individuelle personer, de er. Ja, men det er, har han faktisk også en vis point i, fordi jeg kan ikke huske, hvad paragraf der er i grundloven, men der står jo rent faktisk, at det er kongen eller dronningen, der har magten over... når jeg kommer til alt. Det står der sådan set ret godt beskrevet i grundloven, så den vil jeg også godt anerkende. Men det lyder bare flot at sige, at vi har et demokrati. Men hvad er et demokrati egentlig? Fordi vi er blevet husket og narret til at tro, at demokrati det er noget godt. Det er succesfuldt at have et demokrati. Og det er jeg sgu ikke helt enig i. Det er jeg sgu ikke. Så skriver så understøtter ja Sofus understøtter bare det bliver det talt om at minkfarme er bare flyttet til udlandet hvor der er mindre dyrebeskyttelse. Ja, det er jo smageligt. Igen venstrefløjens påstand om at de hjælper mink og alt muligt andet. Nej, det gør I ikke. I sender bare minkproduktionen hen et sted hvor dyrene har det meget dårligere. Ja, men så prøver jeg at se på det, Lars. Ja, ja. Det er faktisk meget godt, ikke? Jo. Ja. Ja, hvis naboen får tisk, så bare luk vinduet, ja. så ved du ikke det. Nu kan du køre det. Ja. Globalisme er roden til alt ondt, det er jeg også enig i. Fuldstændig. Ja. Der må man jo sige, at der er Trump jo
Hvis der er noget, han har gjort et taget et opgør med, så er det jo faktisk globalismen. Og spørgsmålet er, om hende der Kamala Harris kommer til at tage et opgør. Altså det hele den der uretfærdighed, der er i sammenhængen med Kina, det er jo Trump, der startede det og fokus. Og nu sidder vi nu her lige pludselig, hvor Margrethe Vestager, hun sidder som kommissær og tør at udstede nogle enorme bøder til alle de kinesiske bilproducenter, som er blevet fået skjult statsstøtte. Ikke? Og spørgsmålet var, om det overhovedet var sket, hvis det ikke var, fordi Trump havde sat fokus på America First og sådan noget. Ikke? For igen ser vi jo, at det er jo ikke fair, at virksomheder i Kina både skal på sådan noget skjult statsstøtte, men også sandsynligvis producere med lavere miljøstandarder end amerikanske bilfabrikker i Detroit og producere med lavere arbejdstagerstandarder. Det vil sige, at man skal arbejde meget hårdere, og man sikkerhedsforanstaltningerne er dårlige og alt muligt andet. Det er jo ikke fair at producere biler på den måde og kunne lave det billigere, fordi man går på kompromis med kvalitet på så mange områder. Ikke? Så der må man bare sige, at den der globalisme er nok galt, hvor jeg, Sofus skriver også, den er roen til alt ondt, hvor du hvad, Sofus, jeg er 100% enig. Tænk, hvor meget fedt erhverv vi kunne have haft i Danmark, hvis vi havde beskyttet vores erhvervsliv med solsatser, og havde sagt, det er helt i orden at subsidiere danske syrsker i forhold til udlandske, fordi de simpelthen producerer på et anstændigt og på et ordentligt niveau, de har et ordentligt liv. Det er helt i orden at subsidiere danske virksomheder på alle mulige måder, hvis vi passer på miljøet på en helt anden måde, end de gør andre steder i verden. Ikke? Nej, hvor kunne Danmark have set anderledes ud. Ikke? Men sådan er det jo, når man sætter de der tøffer, som ikke kan sige andet end at vækste, det er hvad de har lært, det kan man lave fugtkarriere på. Så, altså, så ved man, hvad de siger. Det skriver meget om Vivian. Altså, hvem er ham der så? Er det Frans eller hvad? Man er det ved jeg ikke. Vivian er kristen. Måske er det Frans? Er du Frans, Sofus? Vivian er kristen og har aldrig arbejdet, ej heller en familie. Hvordan forklarer I det? Men jeg ved ikke, hvordan det skal være. Altså, Vivian, altså, hun er så langt ude i min periferi, at jeg ved, hun er uddannet lærer, og hun er vist nok også blevet gift med ham der Andreas, det er det, jeg ved. Jeg ved ikke lige, hvad der er, jeg skal forklare. Ved du, jeg ved, at Vivian, hun er i hvert fald ikke overrepræsenteret i overfaldsvoldtægt, og hun taler fuldstændig dansk, og de der børn, hun har, ser faktisk meget søde ud. Hun har røget en masse hash, og hun har lavet noget ballade, og hun har sagt nogle ting om Mette Frederiksen. Men hun har i hvert fald meldt sig ind i den politiske virkelighed i Danmark, og hun har ikke de der... Hun vil ikke lave Danmark om, og hun er faktisk meget sød, når man taler med hende på tomandshånd. Jeg medgiver, at hun måske har spist lidt for meget på det seneste. Jeg ved ikke, om du har set, men altså, prøv lige at høre, det er der også mange danske kvinder, der har, og det er der også mange muslimske kvinder, så fred være med det. Jeg kan sgu godt lide Vivian, det må jeg sige. Jeg ser, at hun melder sig ind i dansk debat. Hun synes, at Mette Frederiksen har opført sig forkert i Mink-sagen, og det har hun så fået en dom på og sådan noget. Jeg kan godt lide de ting, hun laver, og så render hun to rundt med Kent, som jeg også godt kan lide, som også udfordrer folk i det politiske system og laver nogle videoer med det og sådan noget. Jeg er svært ved at synes, jeg er svært ved at forstå, hvorfor jeg skal have Vivian, men det må folk forklare mig, hvis der er et eller andet, jeg ikke har forstået. Jamen, jeg ved heller ikke, hvad der er. Altså, hvad er det, vi skal forklare? Det forstår jeg. Altså, jeg kender ikke nok til Vivian til, at jeg kan gå i den der debat der. Ja. Så siger Sofus, læs Gamle Testamentet vedrørende flerkongeri. Der må vi bare sige, Sofus, at der har jo været en oplysningstid, hvor vi netop har forholdt os kritisk til alt, hvad der står i Gamle Testamentet og Nye Testamentet, blandt andet omkring flerkongeri. Og det betyder jo så, at der er ingen kristne, der har flerkoneri, bortset fra nogle ganske, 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 ganske få miller, altså ikke engang procenter, men promiller af kristne, som lever i en anden sekt over i USA, hvor man måske tillader flerkoneri. Så det er jo netop pointen, at jo mere oplysningstid vi har haft, og jo mere debat om Bibelen, jo mindre tager vi alle de skøre ting, der står i Bibelen alvorligt. Og sådan må man bare sige, der er muslimer udfordret med hensyn til at gå lige så kritisk
til deres religiøse skrifter, som kristne gør, der har de virkelig, virkelig meget at lære. Fordi at kristne tager ikke de ting, der står om flerkoneri alvorligt, men det gør muslimer. De tager de ting, der står i Koranen om flerkoneri alvorligt. Var det ikke derfor, man lavede, nu siger jeg en første testamente, var det ikke derfor, man lavede anden testamente? Var det ikke, fordi der stod for meget røvl? Man må også retfærdigvis sige, at kristendommen er funderet. Altså, man har et første testamente med i Bibelen, men som udgangspunkt er det anden testamente, som kristendommen er baseret på. Altså alt, hvad der sker efter år 0, efter Jesus er blevet født. Ikke? Så generelt også det, der står i det gamle testamente, det er jo faktisk ikke det, som kristendommen er baseret på. Det er mere jødedommen, som er baseret på det gamle testamente. Ikke? Det er fuldstændig rigtigt. Ja, det synes jeg nok, der var noget om. Men jeg synes faktisk også, der er lige en anden ting, når vi lige har det her op at vende. Altså, jeg er jo ikke kristen, Lars. Jeg tror på noget andet. Men vi ser, at folkekirken lukker op for børnepride og ting og sager. Ja. Og det har jo heller ikke noget med, altså, det har jo intet med Gud eller intelligent guder at gøre, at man lukker op og lærer børn, at man godt kan skifte køn efter for godt befindende. Og at det er i orden, at man gifter sig med en mand. Og det er måske også en af grunden til, at mand og mand gifter sig, eller kvinder og kvinder gifter sig, ikke også? Ja. Det er måske også en af grunden til, at vi ikke producerer så mange børn mere. Det er måske også fordi, at vi er kommet ind på den der bølge der med, at det er i orden bare at skifte køn. Det er jo ganske, ganske logisk, at to og samme køn kan jo ikke producere et barn. Nej, jeg ved ikke. Altså, jeg tror jo, Gud er så frisindet, at selvfølgelig tillader han også homoseksualitet. Altså, jeg kommer ikke til at blive homoseksuel, men altså, hvad fanden. Jeg tror, han er så frisindet, at hvis folk har lyst til at gå ind i det, så er de lov til det. De skal bare ikke hælde det ud over hovedet på os andre. Altså, den der høn-agtige tilgang til Pride, hvor det også kan blive for meget. Nu er Pride sjovt, der er jo selv derinde og sådan noget, men det der med, at man ligefrem skal begynde at tage sin seksualitet med ud i det offentlige rum og sådan noget. Altså, man kan sgu være homoseksuel, og så kan man være det derhjemme, ligesom man på alle måder kan beholde sin seksualitet derhjemme. Det der med at smide den i hovedet på andre. Der tror jeg sgu godt, man kunne lære lidt omkring ydmyghed, ikke? Altså, helt seriøst. Ja. Uanset om man er asatro eller kristen, ikke? Men Sofus, uanset hvem du er, Sofus, mange tak for din gode kommentar. Tusind tak for det, om du er fransk eller ej, det er jo lige meget. Du skriver nogle gode kommentarer. Så skriver du, Sofus, er det grundet moderniteten og kolonialiseringen af de muslimske lande, at hvad? Jeg kan ikke helt se, hvad du mener med det. Ja, det er jo lidt svært at vide, hvad du taler om. Hvilken islam taler I om? Islam post eller præmodernitet? Kulturel islam, politisk islam, euroislam eller protestantisk islam? Jeg tror bare, at Dian og mig forholder os til den islam, vi møder her i Danmark. Og vi forholder os til nogle muslimer, de muslimer, der opfører sig dårligt. Vi forholder os til de muslimer, der behandler kvinder dårligt. Vi forholder os til de muslimer, som her i Danmark siger, at Koranen er 100% Guds ord, selvom Dian og mig bider mærke i alt det vrøvl, der står i, ugudelige vrøvl, der står i Koranen, og usmagelige vrøvl om, at man bare kan dræbe vantro, og man ikke må være ven med en vantro, og sådan noget, som intet har med Gud at gøre. Det er nok det, vi taler om. Vi taler bare om det møde. Altså, Dian og mig er jo ikke specielt islamglade, men når der kommer en hel masse muslimer ind i vores land, lever vi nok i en eller anden form for virkelighed, hvor vi også bliver nødt til at forholde os til dem. Alt andet vil være overfladisk. Så vi taler nok om det islam, som vi møder i Danmark, ikke? Så skriver Sofus, at det er EU-islam, vi taler om. Jamen, det er det sikkert også. Nu er det protestantisk islam, du taler om. Det er meget muligt. Og så skriver Sofus lige, netop i islam må du ikke læse og fortolke Koranen.
Det er protestantiske muslimer, der gør det meget udbredt i Europa, grundet de der opvoksede protestantiske kultur. Hvis man ikke må fortolke, læse og fortolke Koranen, så bliver man bare nødt til at sige, så er man meget gudsbespottende. For vi har fået en intelligens af Gud, og hvis du ikke bruger den intelligens, hvis du kun bruger den i nogen sammenhænge, men ikke bruger den, når du læser Koranen, så er du eddermame et ukuldeligt misfoster. Det bliver jeg nødt til at sige til muslimer. Der er der et eller andet, de bliver nødt til at komme efter. I bliver nødt til at forholde jer til, hvad der står i Koranen. Hvis man ikke må fortolke Koranen, læse Koranen, så er man eddermame dum og ukuldelig. Det bliver jeg nødt til at sige til jer. Og så kan det godt være, at I bliver sure på mig, og tak for at I tog godt imod mig ude i moské og sådan noget. Men jeg bliver også nødt til at tale om, hvad Gud betyder for mig. Og vi har fået en intelligens af Gud, og hvis vi bruger den, når vi læser religiøse skrifter, uanset om det er kristne skrifter, om det er jødiske, eller muslimske, eller hinduistiske, hvis vi ikke bruger den kritisk, så er vi eddermame ugudelige, mand. Islam, hvad er en krones religiøse forpligtelser i et ægteskab? Ved I det? Jamen, det er vel meget med at være mandens, det er at føde mandens børn. Lars, ja. Ja, hun er lige kommet og fortalt, at hun skal være til fodboldkamp om 10 ja. Minutter. Vi troede, det var om morgenen. Jeg skal også, fodbold. Jeg skal afsted ind til byen. Jeg har en aftale. Men vi slutter bare her. Og så, vi slutter bare her, ikke? Jo, og så vi må lige lave en opfølgning, fordi at vi synes ikke, vi er altså ikke helt færdige. Nej, jeg ved det. Men jeg synes, vi får lavet en opfølgning her ja. På det ene af dagen. Og så, mens vi taler om, at vi ikke føder børn nok, ikke også, så husk, at 9,4, det er tallet for opholdstilladelse ved udskud 24-7-365. Ja. Så kan du have en helt fantastisk god dag, og så tager tak, og tak for snakken i hvert fald. Ja, hyggelig måde. Og så laver vi laver en opfølgning her i løbet af ugen, synes jeg. Vi laver en opfølging snart, helt sikkert. Ja, okay, så jeg beklager sgu, at det lige må blive afsluttet så bræt her, men ja, der er lige smuttet. Tak for alle jeres kommentarer, tak for jeres kommentarer, tak fordi I gad at se med, ikke? Ha' en god dag. Og i lige måde, god weekend. Hej.